Skal jeg holde en intro? Ja, gør det. Mine damer og herrer, velkommen til en fantastisk demo her på Rådhuspladsen en torsdag eftermiddag, og formiddag her i, ja, i efteråret. Vi kan ikke lide racisme, mine damer og herrer. Vi synes, racisme er ganske forfærdeligt, og vi er kommet her for at sige nej tak til mere racisme, mine damer og herrer. Og i dag har vi også tænkt os at gå internationalt. I dag har vi tænkt os at tale til alle fra den angelsaksiske verden. No, thank you racisten. Og jeg har fået en lille tale af Jakob Holtz, som jeg vil læse op, og den går kort og godt ud på. No thanks to racism! No thanks to racism, my ladies and gentlemen! Og vi går også sydpå ned til Tyskland. Nein, danke zu racisme, meine Damen und Herren! Vi har vundet kein mehr racismus! Vi går internationalt, mine damer og herrer, og vi kommer også en tur omkring Frankrig. Mademoiselle et monsieur! No! Pour le racisme! Oui! Pour égalité, fraternité et égalité! Og vi kan også tage en tur til Sverige. Racisme, mine damer og herrer! Racisme, nej, duk! Og i dag er også dagen, hvor vi introducerer et helt nyt begreb. Ja, vi bruger nemlig fuck islam som effektivt redskab imod forfærdelig racisme. Og det er helt utroligt. Det er jo helt utroligt, at man på den måde kan finde nye redskaber til at holde danskerne sammen. For det er jo det, det hele går ud på. Det er, at vi alle skal fungere i dette samfund på tværs af racer, på tværs af hudfarve, på tværs af nationaliteter. Og der prøver vi altså, mine damer og herrer, fuck islam, til at skabe et form for fællesskab og til at sige nej tak til mere racisme, mine damer og herrer. Nej, danke for den racisme, mine damer og herrer. For det er den totale krig. Ja, mine damer og herrer, hvis I vil komme herhen og tale med os om, hvorfor racisme er meget, meget dårligt, og hvorfor fuck islam, ja, er meget effektivt i kampen mod racisme, så er I meget velkomne. Men vi starter med simpelthen at tage 10 gange fuck islam for at markere nej tak til racisme. Fuck islam! Fuck islam mod racisme! Fuck islam mod racisme! Fuck islam mod racisme, mine damer og herrer! Fuck islam! Fuck islam mod racisme! Nej, det er så racismus, mine damer og herrer! Fuck islam! Fuck islam! Og fuck islam! Og fuck islam! Og på den måde skaber vi et sammenhold. Vi skaber en fest, og vi skaber en stemning, og vi skaber en følelse af fællesskab for alle. Tak for det, mine damer og herrer! Ja, det er vigtigt at få budskabet ud. Ja, der var en, der råbte idiot der, og vi må konkludere, at det var en person, som går ind for racisme. Og hvis personen har lyst til at komme over og argumentere, hvorfor racisme er godt, så er personen meget velkommen til at komme herover. Hvorfor racisme er godt, altså hvorfor nægeren skal holde snøde, hvorfor nægeren er dårlig, og en indianer er dårlig, og en kinøjseren, det er jo en ganske forfærdelig tankegang. For hvis vedkommende, som råbte idiot, vil komme herover og ligesom begrunde sit udsagn, og hvis personen kan og har udviklet et større ordforråd end bare ordet idioter, er i stand til at sætte ord på sine tanker, så er vedkommende velkommen til at komme herover og ligesom forklare os, hvorfor racisme er godt. Jeg må ikke stå.
Københavns Kommune har tænkt sig at belønne palæstinenserne med deres egen plads ude på Superkilen på Nørrebro. Københavns Kommune har også tænkt sig at give palæstinenserne 1 million kroner, da der var modstand imod forslaget inde på Rådhuset, og man opstillede et modforslag, at Israel også skulle have 1 million kroner. Så blev venstrefløjen meget, meget sur på højrefløjen, som vågede at forlange, at Israel for at undgå racisme og diskrimination også skulle have 1 million. Nu har man tænkt sig at give 1 million kroner af skatteborgernes penge til Gaza og til palæstinenserne. Den form for racisme synes jeg ikke er særlig pænt. Jeg synes faktisk, det er grimt, at man belønner en terroristnation som Gaza med penge, og man hylder dem ved at give dem en plads, ganske vist ude på Nørrebro, men jeg synes stadigvæk, det er forkasteligt. Så jeg siger skam jer, Københavns lokalpolitikere, der har fået den sindssyge plan, at der skal oprettes en plads, der hedder Palæstinas plads, og at palæstinenserne skal have 1 million kroner. Det har de ikke fortjent. De har fortjent afsky for det, de gjorde mod den jødiske befolkning den 7. oktober 2023, hvor man umotiveret slog 1200 jøder ihjel. Skam jer, lokalpolitikere inde på Rådhuset. Skam jer. Ja, der var en, der gav os fingeren her, og det er altså en person, som er for racisme åbenbart, og personen må gerne komme herhen og fortælle og begrunde, hvorfor racisme er godt. Skam dig, er min kommentar. Skam dig og gå op på dit værelse. Skam dig og gå op på dit værelse. Vi kan ikke lide racister her. Du er velkommen til at komme over og begrunde, hvorfor racisme er godt. Men det kan jeg se på dig, det har du ikke lyst til. Og derfor går jeg til din vej. Det er meget sjovt, for racisme er inddelt i forskellige former. Der er noget racisme, der er tilladt. For eksempel må sorte godt diskriminere mod hvide, men hvide må ikke diskriminere imod sorte. Og det er sådan en ting, jeg aldrig rigtig har forstået. Fordi enten så er man imod racisme, som jeg er, eller også er man, skal vi sige, har man dobbeltmoral, hyklerisk dobbeltmoral. Og det synes jeg ikke er passende, så synes jeg heller, at man skal holde sin kæft i, frem for at ligesom blive visse former for politisk korrekt racisme, og så fordømme andre former for ikke korrekt politisk racisme. Det har været mere klogt, det har været bedre, og man havde stået så bedre rent moralsk, hvis man havde valgt den løsning. Vi ser inde på Rådhuset, hvor man synes, det er fint at hylde palæstinenserne og fordømme jøderne. Det synes jeg ikke rigtigt om. Jeg synes, det er en dårlig idé, at man vil give Palæstina en plads. Ganske vist ude på Nørrebro i et uattraktivt område, men det er jo lige meget. Tanken tæller jo, og jeg synes, det er forkert, at man vil give, at Rådhuset vil give palæstinenserne 1 million kroner. Jeg synes ikke, de har fortjent det, og jeg synes, det er på en eller anden måde den form for racisme, eller i hvert fald diskrimination imod Israel og mod de jøder, der også er offer for krigen. Der er 100.000 jøder, der er internt fordrevne op imod grænsen op mod Hezbollah i Libanon. Det bliver aldrig snakket om. Det er kun palæstinenserne. I var det synd for dem. Palæstinenserne er, kan man bredt og unuanceret sige, de har været i krig med Israel i over 100 år. Og jeg synes, det er på tide, at de bliver stoppet. Og det er ligesom palæstinensernes ansvar at se at få stoppet det, for det er dem, der hele tiden er aggressoren. Mine damer og herrer, jeg vil også gerne holde et lille indlæg imod racisme. Hvorfor skal vi gå og skamme os over den hudfarve, vi har? Gud har jo givet os forskellige hudfarver, og hvorfor skal vi gå og skamme os over det? Og hvorfor skal en forestilling om, at hvis vi ikke alle sammen er hvide, så er det en form for racisme og en bebrejdelse af den hvide race? Hvorfor kan man ikke være stolt, hvis man er indianer? Hvorfor kan man ikke være stolt, hvis man er kinesere?
Hvorfor kan man ikke være stolt, hvis man er eskimo? Og hvorfor kan man ikke være stolt, hvis man er i Afrika? Hvorfor er det sådan, at alle raser, der ikke er hvide, lyder af en form for, ja, hvad kan man sige, næsten mindreværdskompleks? Og går og bebrækker det hvide, at de er hvide. Vi kan jo ikke gøre for, at vi er blevet født med en bestemt hudfarve. Lad os nu alle forskellige raser være stolte af den hudfarve, vi har, i stedet for at gå og bebrække en anden om, at en hudfarve er bedre end den anden. En af de ting, der er kommet meget i spil siden 2016 med Black Lives Matter, det er, at man ønsker at ende patriarkatet. Det vil sige, at man vil ende det sorte. De sorte vil ende det hvide overherredømme. Jeg synes, det er en lidt bizarre ting at egentlig at fremføre, for Danmark er et hvidt land. Og så har man altså slået sig sammen med feministerne, det er altså de sorte aktivister. Og så ønsker man, at de hvide mænd, de skal mere eller mindre umyndiggøres og nederst i samfundet. Og så skal sorte og kvinder tage frem i stedet for. Det er jo egentlig også en form for racisme, som man kører på den måde der. Og det er egentlig også lidt utaknemmeligt, for det her land her, det er et hvidt land, uanset hvad andre mennesker, som andre hudfarver mener. Så historisk set er det her et hvidt land. Når feministerne og de sorte aktivister i fælles forståelse ønsker at ødelægge patriarkatet, så betyder det, at de vil ødelægge det med hvide overherredømme. Det vil sige, at hvide mænd ikke skal have nogen rettigheder. De skal være nederst i hierarkiet. Jeg synes, det er noget underligt noget egentlig at begynde at afvikle en form for undertrykkelse og så indføre en anden en. Jeg har aldrig forstået de der aktivister fra den yderste venstrefløj og de dagsordner, de egentlig har. Det er så, man kan kigge på dem og så spørge sig selv, hvad fanden har de gang i? Hvis man ønsker at afvikle en form for racisme baseret på hudfarve, og så ønsker en indføre en anden form for racisme baseret på køn og så også på hudfarve, så er man på en eller anden måde bredt og unuanceret racist. Men racisme har så ændret udtryk. Og jeg synes, alle former for racisme er ubehagelige. Og jeg synes, folk skal prøve at komme sammen på en eller anden måde og opføre sig ordentligt over for hinanden. Det betyder jo også, at de tilvandrede mennesker, der kommer hertil, de skal på en eller anden måde lære at forstå, at det land, de kommer ind i, det er altså de regler og normer, der var på tidspunktet, hvor de kommer til, som gælder. Og ikke de regler og normer, der gælder i deres hjemland, hvor de kommer fra. Og den diskussion føler jeg også på en eller anden måde at blive undertrykt. Og det er jo også en form for racisme, at vi ikke må diskutere de åbenlyse problemer, der er. Blandt andet har vi fået et meget stort antisemitisme-problem. Siden 7. oktober sidste år, hvor 1200 jøder blev slået ihjel. De jøder, der bor i Danmark, de er under stærk forfølgelse. Det er faktisk farligt at være jøde i Danmark i dag, og være synlig jøde, eller have på en eller anden måde være synlig i den offentlige debat. Og det er jo de tilvandrede mennesker, som på en eller anden måde har en eller anden form for racisme rettet mod de danske jøder, som har været her i 600 år. Og det synes jeg er forkert. Og den samtale skal på en eller anden måde også adresseres under en racisme-diskussion. Det vil så sige, at palæstinenserne, araberne og muslimerne, de skal lære at opføre sig ordentligt over for de jøder, der er hjemme, og lade være med at gå og demonstrere imod dem. Og så på alle måder chikanere dem online, og forfølge dem med brandbomber og terrorisme imod den israelske ambassade. Det er også en form for racisme, som jeg gerne vil tage meget stærk afstand fra. Nu vi taler om racisme, så skal det jo heller ikke være sådan, at man skal gå rundt og skamme sig, bare fordi man kommer fra Danmark og har en lysere hudfarve. Og vi skal jo også kunne tale fakta. Det skal ikke være sådan, at vi går og lukker fakta ned, bare fordi at vi synes, at det er lidt privilegeret og har en hvid hudfarve, som i nogens øjne er bedre end andre hudfarver, måske på grund af en form for misundelse.
jeg tænker på, at vi skal jo også kunne tale om, at der er udgået rigtig meget kunst og rigtig meget videnskab fra Europa. Det skal vi kunne tale om, uden at gå og gokke hinanden i hovedet her og påstå, at det er en form for racisme. På den samme måde skal vi også kunne tale om, at der også er udgået kunst nede fra Afrika. Altså det, jeg tænker på, vi skal jo også anerkende, at det er en form for kunst, når der står fire afrikanere rundt om en gryde og i gang med at koge en af deres medmennesker og har tænkt sig at spise ham bagefter og hopper rundt og udfører en form for voldtægtsdans. Altså, prøv lige at høre, alle racer kan være stolte af deres kultur og deres hudfarve, og vi skal ikke gå og skamme os over vores kultur. Afrikaneren, neon, skal heller ikke skamme sig. Det er ikke alting, vi forstår, der kommer nede fra Afrika, men vi skal generelt være stolte over den kultur, vi har, uden at skamme os. Nu holdt jeg den tale, som jeg troede, du ville holde, hvor jeg roste Neon. Jeg ved ikke, om jeg kan roste Neon på den måde. Jeg fandt noget. Jeg roste den for at stå rundt om en gryde og danse voldtægtsdans. Jeg ved godt, hvis det skal passe sin vin for den. Er det det? Ja, det er det. Det kan da godt være, jeg mener. Hvis jeg skal være ærlig, så har jeg faktisk aldrig hørt om en indianer fra Amerika, der sådan træt racismekortet. Indianerne har jo også en kultur, de kan være utrolig stolte af. Altså, vi kender jo inkaerne, vi kender mayaerne, vi kender aztekerne, som havde en meget udviklet kultur, og blandt andet havde nogle fantastiske byer. Vi ved, at aztekernes hovedstad lå under der, hvor Mexico City ligger nu, og var meget udviklet, da spanierne kom i slutningen af 1400-tallet. Jeg har heller egentlig aldrig mødt nogen fra Asien, som var specielt indigneret over, at vi er kommet med deres asiatiske træk og møde en med hvide træk her fra Europa. Der, hvor jeg har mødt den her. Det ved jeg ikke, de her påstande om racisme, det er altså ofte, og nu siger jeg noget, der er lidt politisk ukorrekt, men det er ofte folk, der kommer fra Afrika, som er meget indignerede og så meget utilfredse med deres egen hudfarve, i stedet for at være stolte og har en eller anden bebrejdelse af folk med især hvide hudfarve. Jeg har ikke hørt nære kalde indianere for racister, jeg har heller ikke hørt nære kalde folk fra Asien racister, men der er altså en overvæld af nære, som kalder hvide mennesker for racister. Jeg ved ikke, om det er sådan en form for kollektiv mindreværdskompleks, eller hvad det er, men det er som om, at de her racismeanklager meget er rettet fra nærerasen, og så imod den hvide race, imens indianerasen og den gule race er ret så ligeglade. Det er min påstand. Hvis der er nogen, der har lyst til at komme og tage en snak om det emne, så er de meget velkomne. De folk, som slavegjorde de sorte mennesker mest, dem der var mest aggressive i slavehandlen, det var araberne. Og det er noget, som jeg synes, de sorte aktivister aldrig rigtig har adresseret. De har altid forfulgt de hvide mennesker, de har aldrig rigtig tur at hoppe kødet på araberne, som i flere århundreder faktisk formodentlig stadigvæk slavegør sorte mennesker på den ene eller på den anden måde. Der synes jeg, at de sorte på en eller anden måde måske skulle tage sig sammen og så angribe araberne og deres kultur, hvor slaveri på en eller anden måde er integreret i en del af deres kultur, at de har slaver i deres husholdning, de har slaver på markerne, de har slaver alle steder. Og så skulle de sorte skamme sig og så begynde at kræve, at araberne betaler erstatning. De har penge, de har olien, så araberne betaler erstatning til det globale sorte samfund for alle de sorte mennesker, de har slavegjort igennem de sidste 1200 år. Det vil jeg gerne se gøre, og det vil jeg gerne opfordre de sorte aktivister til at gøre, og gøre araberne ansvarlige for alle de
mennesker, de har gjort til slaver på Afrika. Det var en anden befolkningssammensætning, der var for 1500 år siden, og som udgangspunkt er den etnisk udrenset. Og det kunne nærene jo godt være lidt sure over, men der er det som om, de har valgt, det kunne godt være lidt sure på de muslimer, som har stået for den her etniske udrensning, men i stedet for er det som om, de render bredden mod hvide mennesker. Og jeg vil også lige supplere i forhold til det, som Nicole sagde lige før. Hvis man vil vide lidt mere om, hvor mange slaver muslimer har hentet ned i Afrika, så har Kirsten Valøre fra Trykkefrihedsselskabet skrevet nogle fantastiske bøger om, hvordan det gik til, når osmanneriget og kabelmagten Al-Tyr tog ned til Afrika og hentede slaver. Det var en blodig affære, men jeg tror, at måske op imod 70% af slaverne døde, før de blev indskibet, fordi de altså fik skåret deres kønsorganer af. De skulle jo være eunukker, og der var altså en meget stor forblødning, før at de blev indskibet. Så man anslår, at op imod, altså muslimer hentede op imod dobbelt så mange slaver nede i Afrika, som kristne lande har. Så nogle gange kan man, jeg giver Nicole fuldstændig ret, den her aggression og vrede imod hvide mennesker for at være racistiske. Hvorfor hører vi ikke en vrede og en indignation over alle de uhyrligheder, som muslimer, altså osmanneriet og kabelmagten Al-Syr har lavet nede i Afrika. Blandt andet har de altså taget dobbelt så mange slaver, som hvide lande har. Det taler vi aldrig om. Det får ingen opmærksomhed. Israel bliver palæstinenserne og deres allierede betegnet som værende en apartheid-stat. Det vil sige en stat, der er baseret på racisme. Og det er sådan en meget, meget fortænkt løgn. Der bor 2,1 millioner palæstinenser i Israel i dag. Og det var de efterkommere af de palæstinenser, der boede i området i 1948, da Israel blev dannet. Vi står over, at de talte på racisme. Ja. Ja. Det går. Hvad er det? Jamen, det har været meget tegnet. Jeg får mig selv. Det er et statement. Vi synes, folk skal være stolt af deres race, i stedet for at opfylde del af racerne i hierarki, som om der skulle være racer, der var bedre end andre, så skulle vi være stolte af vores racer på et sted. Vi vil jo ikke ændre på, hvordan vi ser ud. Nej, og der er det, vi Jamen, vi er nok bare, det er nok bare et indslag, hvor vi synes, at vi ser rigtig mange palæstinensiske flag, og vi ved, at hvis vi har det israelske flag på, vi har det på nemlig hver gang i uge, fordi at vi ser det så lidt. Det er sådan en smukt forret, det er det, man er skadet med at være ja. Fordi vi ser så mange af den slags flag, ja. Som er repræsenteret i en konflikt, hvor også den anden side af det. Lige præcis. Den må vi også gerne se. Lige præcis. Hvis du lægger mærke til det, så holder der en politik i her omme bag her. Og det er fordi, at det er forbundet med en vis form for risiko, at I fyrer sig det israelske flag. Selvom det altså er helt fuldt ud lovligt. Og det kan man jo så tænke over, hvor det er, den risiko kommer fra. Hvem er det, man finder på at true af, hvis man stiller sig op? Det er også kære, at det er en form for racisme. Det er der en form for racisme. Det er absolut. Jeg ser en sådan stage, der er op der. Og det er jo så ked af det, at jeg har været i Hitchens kreator. Så ser jeg skimmers, og der står fire af det. Og så ser jeg, at der er en spænd. Der er en skud af hans klokke. Hvad man ser, at vi kan have en vand. Ja. Når vi ikke ændrer det her med en vand, men jo så er vold og opfordring til Vi er kedelige. Om misinformation, ikke? Eller i hvert fald manglende information, fordi jeg synes ikke... Nej, for jeg synes ikke, vi har en fair diskussion og debat om Israel, den stigende konflikten, hvor alle fakta kommer med. For eksempel nævner folk altid, det må folk altid nævne, altså hvis vi skal købe den her påstand om, at israelerne vil gå folkemål på palæstinenserne, så skal vi altså også lige huske at nævne,
at palæstinensernes forfædre begik folkemord, det blev folk, der stjal Palæstina fra i år 637, da de erobrede landet. Det er præcis. Det er præcis. Det er præcis. Det er præcis. Det må man sige. Så på skolen har jeg også til at blive gjort halvdelen informeret, at der kunne være faktisk, at det er den nordlige del af Israel. Ja. Og vores hus, det var jo der i sidste år, at jeg vidste om det. Slet ikke sikkert. Jeg vil pakke sig selv. Hvad siger du, hvor du kommer fra? Nej, jeg er jo altså. Hvad siger folk svart? Ja, men hvis han ikke kan, hvis han har den holdning, ikke? Så kan han også finde på at sætte klistermærke op med graffiti og lave overfølgning. Jamen, jeg ser det anderledes. Jeg får heller en dialog i gang med dem, så det er måske lidt... De vil ikke have dialog. Deres dialog er jo klistermærker. Situationen har stort min forhold, og det kan lykkes op og ofte. Det kan man ikke gå, hvordan man tager til børn. Men du tror, jeg vinder jer på ja, jeg vidste ikke, hvilken altså, politisk standpunkt. Og ja, præcis. Det er bare vold eskalation. Jeg vil ikke sige, at det er eskalation eller vold. Nu har vi meget erfaring med dem, altså med demonstration. Og jeg ved, hvad de laver. 100%, ikke? Og det er derfor, at hvis du begynder på den måde der, så er der ikke en plads til kirken. Nej, det er derfor, at så kan det lige så godt være, at det havde kommet og så skal vi ikke det. Det er så der er men jeg tror, jeg er en meget stor del af den dag, for jeg er træt af alle mere i den sidste år, at det er afbrudt. Og i stedet, så kan vi sige, at han stiger, hvor man ligesom i landet tjener der pænt åbent 3.000 km væk. Det er socialt, at vi tager dig overhovedet. Hvorfor skal vi have nogen til at tage dem? Og det er det, der er sjovt. Jeg har jo filet, når de har studeret universitetet. Og jeg kan godt sige dig, at der kom nogle bedre forbi fra Toronto i Canada. Jeg snakkede som Emre. De er jo dybt rystet til at tage dem. Det er fuldstændig de antisemitiske, hvad der er turbo på. Det værste er, at de forstår det, ikke? Nej, det er ikke det. Men der må vi sige, at vi var selv i Danmark, og jeg synes, jeg har en meget nødvendig at sige om min ting. Jeg føler, at som sagde, at jeg støtter ikke sig. Det bliver sagt noget fornuftigt. Jeg ved det ikke. Jeg synes, det er mere. Jeg synes, at Løkke og Radikal og Enhedslisten, de er alle sammen på palæstinensernes side. Socialdemokratiet er det. Det er 100% på Israels side. De andre, de står, og hvad det er, konservative venstre, der står lidt og vejer, hvad det er, der er ligesom. Ja, det er politisk. Så ved jeg også, at Inger Støjberg er 100% på Israels side. Ja, må jeg ikke, hvad det er israelske kanal 2 i går. Ja, er det rigtigt? Det er helt, for eksempel, da de var herovre, så filmer de, så hvad det hedder, så jeg går over, så tager de deres tørklæde op, så kan de se noget, så filmer de mig,
så sætter de med deres rapporter ind, og så får de en sikkert form for at lade sig til at gå. Det er sådan en ting, man ikke forholder sig til. Men jeg siger det bare igen. Husk på, at du ikke bliver forholdet. Ja, tak forholdet. Jeg forstår godt, hvad du siger. Det kommer fra et godt hjerte, du har. Jeg forstår. Det skal egentlig holde. Det er meget godt. Jeg tager for det. Jamen, tak. Du har jeg. Vi var sådan en dansk historisk. Nej. Det er vigtigt. Det var det. Vi har mange allierede. Ja, det har vi. Det har vi. Vi var jo sådan en dansk historisk. Nej. Det var det. Vi har mange allierede. Ja, det har vi. Det har vi. Så jeg synes, vi var meget fornuftigt med hjemme. Absolut. Jeg synes, det er forfærdeligt. Tak. Skal vi fortælle? Jeg ved, at du ser jo, hvor jeg ser. Ja, men det ved vi vel godt, at den nordlige del af Israel er lidt under Hizbollahs raketter. Og jeg undrer mig også, at man i FN ikke helt klart fordømmer de her Hizbollah-raketter, som rammer civile israelere. Det gør man altså ikke, man har altså været ude fordømme af angreb, som Israel har lavet i det sydlige luft. Hvor det er spredt i Finnsudan. Ja. Det var ikke rigtigt angreb, men Og i den forbindelse er det jo også fuldstændig forrygt, at 100 meter fra den her FN-base er peget i spoller og operatorer. Altså, så meget for FN-soldaternes ligesom evne til at skabe fred og ro, at de spoller simpelthen gemmer sig i lyn af basen, næsten bruger den som et skjort, ikke? Fuldstændig god til sig. Og det viser jo bare, at FN's udsendte soldater er til at lukke op og skide med. Jeg synes, det er meget kedeligt. At de der soldater, de har så stærkt ind til politiet med Israel. Ja. Jeg synes, at diskuterer her. Ja. Det er ikke noget værd. Nej. Nej, nej. Lige ved at sige, det gør det godt værre. Ja, det vil jeg egentlig også sige. Og det er også meget, meget besynderligt, at Israel ikke må... Altså, det er jo en krig, når du sender missiler fra et land ind over et land. Så er det så er du et herrede krig. Så det, at Israel ikke går ind og intervenerer og fjerner dem, der startede krigen, det er jo fuldstændig protest, at det kan medføre en resolution i FN. Men det viser jo også bare, at FN-systemet og... Ja, jeg ved ikke, hvad man skal sige, jo, at det er tredje politisk korrekthed, ikke? Og... Hvad er som om de der... Ja, og til at stille det. Det er ikke lige så, at og så gør vi det, så langt at se hans. Når de har de der blå længe siden de der tårne, så er der sådan et par og så er det der andre del af pointet. Så synes jeg, så spiller den lidt. Så kan vi spørge det her med mig. Hvad har FN forestillet sig, at Israel bare skal lade sig beskyde raketter på fra Gaza og Libanon og bare finde sig i det, eller hvad med at gøre noget? Så skal bare underklæde. Men man må altså bare sige, at det jeg håber, at Israel gør nu, det er, at de laver en form for zone. Det er simpelthen permanent, altså inddrager et stykke af Libanon. For det er jo det, man gerne må. Det er jo det, man altid gør i forbindelse med afslutningen af krigen, i afslutningen af 2. verdenskrig, afgav Tyskland en fjerdedel af deres areal. Det afgav de simpelthen. Jeg tror, at den bedste løsning er at få alle palæstinenserne ud af Libanon. Ja. Altså simpelthen, ja, ud og så sige, at det er bare ud her, ikke? Ja, jo, det kunne man nemlig også gøre. I libaneserne tænker jeg på alle dem, der ikke er palæstinenser, har jo ikke noget med ansvar. Nej. Det er altså palæstinenser, der har stoppet og skaber sig også til de her terroristorganisationer. Ja, ja, ja. Så de kan jo gøre to ting, Nicole, du mener om tiden. De kan lade de gør to ting. De kan simpelthen gøre det til en israelsk offerzone, ja. Så de spoller ikke kan opstille raketter direkte op ad Israels grænse, ja. Så de har længere tid, deres anti-missilsystem har længere tid til at reagere. Og de kan så også gøre det, at de lader nogen, at de er op, beholder det, men lader nogen familier komme hjem, dem der ikke er muslimske, og dem som ikke tilhører Hizbollah, altså kristne familier, vende hjem, og de kan også beholde det bare som forbindelse. Det er ikke så meget, at Israel bliver med palæstinenser, og så Hizbollah. Ja. Så de der forhovedjørende terrororganisationer, der også er der, ja. De skal væk. Ja. Det næste løsning var, ja. Så kommer det igen, så skyder de knopskyder de nye ytre hoveder.
når de er væk, så er der en chance for permanent fred, for libaneserne har en også trætte borgerkrig. De havde det jo på grund af palæstinenserne i 30 år eller andet. Ja. Før det, der var Libanon jo et fantastisk land. Det er virkelig progressivt land. Ja. Og det blev jo fuldstændig ødelagt i borgerkrigen. Jeg tror aldrig, de får op igen. Jeg tror, det er meget svært for. Alle oliesejker, de holdt i hånden. Mellemøsten til Paris, ikke? Det kunne de jo godt blive igen. Så skal de alle de der røde over det. Jo. Det tror jeg også sket en løbende islamisering af både Libanon og af Beirut. Jeg hørte en udsendelse i Genstart om hende der, den berømte. Jeg kan ikke lige huske om det, men det er så meget berømt sanger fra Libanon, som er 80-90 år gammel. Ikke? Og der fortalte de bare, at det område, hun var vokset op i Beirut, det var et rigtig gammelt kristent område, men nu er det blevet islamiseret. Og så de er udsat for den samme islamisering. Vi er herhjemme, altså muslimerne for eksempel flere børn. De får født langt flere børn, så den der befolkningssammensætning, som måske for 40 år siden var 20% muslimer og 80% kristne, hedder nu 55% muslimer og 45% kristne, det vil jo fortsætte. Og nu ser vi netop det der kaos, der følger med, når muslimer begynder at komme i overvægt i et land, der har været kristne. Altså bomber, eksplosioner, terror og alt muligt andet. Der bliver skjulte terrorbevægelser i det spoller, som ingen så gør noget ved. Regeringen tør ikke tage et opgør med dem. Hæren tør ikke tage et opgør med dem, og det vil kun blive værre og værre og værre, til islam har overtaget. Og indtil det sikkert vil begynde at ske sådan en etnisk udrensning af de tilbageværende kristne. Det gætter jeg på. Altså, det er jo et problem for Israel, at de har så mange stater rundt omkring sig. Ja. Altså, problemet var, hvis der bare var én rent kristen stat, eller hvis én nazistisk stat, eller én zoroastisk stat rundt omkring sig, så kunne de der have et sted, hvor de ikke ved, hvem der er så meget, hvad der skal ske. Ja, lidt tids. Men de har det hele vejen rundt. Så Egypterne, det er jo kold fred, der er derude. Det var et spørgsmål om, at det kommer igen den dag, at Israel er svag nok til at hente. Jeg tror også, det gælder måske en uge der. Ja, altså jeg hørte... I hvert fald, fra dybden gælder det, de har aldrig tænkt sig, at de ting, der sker. Jeg hørte i en radiosendelse, at flere mellemøstlige lande, arabiske lande, som havde et kongedømme, var faktisk, de ønskede faktisk ikke nogen konflikt med Israel. Det var kongens mening. Befolkningens mening er jo en stærk konflikt. Så de prøvede sjovt til tænkt, at prøvede 1970 at vælge jordanske kongehus. Så derfor de kunne snyde alle palæstinenser ud af Jordan, og de ikke vil have mænd. Fordi de ved, at de medførte dem. Jeg ved også, at de skulle i trækket, jeg tror, det var Viren af Durakir Lilleland, der ligger nede ved Iran. Kuwait. Han smed 320 ud efter den første bold, de havde holdt den her sted om i sjov. Så man kan altså godt smide ud, som det bliver. Jeg er så træt af dem. Jeg har set så meget. Før var der en, der gik op for min svar, med de her. Altså, jeg kan ikke forstå det der. Hvis de ønsker fred, de ønsker fremdrift i deres land, så må de holde op med de der kinesiske spøjninger. Og så må man på en måde forhandle sig frem til et eller andet. Jeg tror, det bedste vil være, hvis det bliver vægt. Altså simpelthen, at sælge jo på gase. Så det er svaret, der synes jeg, det er skyld fra. Det fungerer ikke. Nej. Det skal ikke bruge så tæt på jøderne, fordi at, det var ikke så mange år, så begynder ligesom atomudviklingen og alt muligt andet også at blive mere, du ved, udviklet, og lige pludselig kan der komme atomspringhoveder på de raketter, som burde blive fyret af fra Gaza og Spolders raketter. Jeg tror faktisk godt, at de kunne bruge en atomhoved. Lad os bare være ærlige. Iran, som jo subsidierer og støtter Hezbollah og også Hamas, vil jo ikke være ked af. Det eneste, Iran frygter, det er, hvis der skal komme en gengældelsesaktion fra Israel. Så får de bomber. Hvis de ikke frygtede det, så havde der for længst været
Nu har de jo nok ikke udviklet atombomberne nu, men altså lige så snart de gør det, så vil de ikke være kede af racistisk. Jeg tror, Iran har atombomber. Ja, det er det. Det der er problemet, det er, at det skal gøres, det må terroriseres. Ja. I stedet for det store klods, der skal smides fra fly, så skal det være noget, der går på spidsen af museet. Ja. Der går måske 10 år før, ja, er det. Ja, men det kommer. Det kommer. Det er også derfor, at der skal være regimeændring i Iran nu. Absolut. Mens situationen stadigvæk er fri. Ja. Mens man skal smøde på ens værme, hjernet er varmt, men det tror jeg også, de gør. Altså, jeg vil forestå, ja. Hvor stor er det. Forestå, I står til alle egen trådlærer. Så står I med, så begynder der op. Skal den der modstand, der er befolkningen, den kan rejse sig op, og der er en meget stærk modstand i hovedet. Ja. De har jo stikker militære folk, men hver måned får de en kæmpe løn. Ja. For at være lojal, ikke? Jo. I øjeblik, så vil vi tage måske væk med befolkningen. Og så får vi så tilbagevendelse til tilstanden, der var før 1979, hvor vi har også været ret progressivt fra et land bredere fra det. Så det vil vi have, og så bliver der fred i regionen og andet, fordi jeg spørger en terrororganisation, fordi det bliver penge og ressourcer. Iran er Mellemøstens kraftby. Det må man bare sige. Altså, det er voldt hånd. Det skifte, der skete nede i den område i 1979, hvor Shahen blev kuppet, ikke? Det var jo... Altså, de har prøvet... Kommunisterne prøvede allerede... Folk i 1950'erne, så folk se... Til 79, hvor den historiske revolution kom i Iran, der prøvede de jo at vælge Shahen. Og det første, der skete... Ministeren troede, at de skulle sidde på bordet. Det første, der skete, det er, at de blev hængt op for kranen. Nej. Alle deres liv, ja. Smidt i fængsel, blev prøvet hjælp. Ja. Men han skulle ikke tænke sig, at jeg tør mene, at det ikke var vagt med dem. De var kun nyttige, duperede idioter, der var betjent i formålet. Så de formålet overstod, skulle de væk. Ja. Så på en eller anden måde, så har ministeren haft en meget, meget hård læringskurve i Iran. Ja, det må man sige. De hjalp Ayatollahen til magten, og de blev forfulgt meget, meget hurtigt bag. Det var den samme, du fik for at være nyttig i jorden for en skimmel. Så er givet et forsag, at Iran blev på sætterhedsløbet, og jeg tror, at han det er det, jeg tror, det. Men jeg tror, at givet har valgt, at de ønsker at gøre det. Ja. Det var en forholdsvis betændingsfejl til en voksfejl. Så skulle jeg taget dem ud i Iran, eller i, hvad det hedder, i forstadens rigs. Og der fløj fra, da han kom til Iran i Triumfs tog 79, da han havde besæringen var faldet, ikke? Der var jo svamp som helst. Så må man sige, den amerikanske præsident, den franske præsident Carter. Der var en svag. Han forsvandt. Han kunne jo også have forhindret det der hug der. De kunne have sendt soldater, det havde været det rigtige. Det var sandsynligvis meget let, der skulle have skulle til for, at det havde tippet i Shahens favør. Jeg tror, at måske 20.000 marinesoldater og måske på kampen havde været nok. Ja, og nogle gode våben. Ja, men Shahen havde jo masser af våben. Hvad? Altså, de havde jo 14 kampen på det tidspunkt. De havde utrolig mange sofistikerede amerikanske våben. Det fik han jo kun for adgang til, fordi han var så god amerikansk som kom. Ja. Så det havde, på det derværende tidspunkt havde de iranske militær havde måske ikke mange gode, men de havde noget af det mest sofistikerede, der fandes. Jeg tror også, at de havde mest moderne missilsystem. Så det kan godt være, at det havde været svært måske at gå ind sådan udvært for meget store tal, på ikke at indbrede den iran. USA skulle have gjort det. Men så er det ikke ramt i 30 år, til 40 år. Terrorisme, hvis han men hold da op, hvor meget terror, der er udgået ud af vejen. De gjorde ikke særlig lang tid. Hezbollah lavede jo et terrorangreb på en masse amerikanere. Kan du huske det? Ja. Ikke så mange år. Jeg tror, det var i Libanon. Ja, det er præcis. Så der er udgået rigtig meget terror og rigtig meget støtte til terrorbevægelser fra Iran. Og Israel, hej! Hvad siger du? Am Israel, hej! Ja, fedt! Hej, hej! Fedt, godt! Ja, men man må i hvert fald sige, at det er nu, der skal smødes. Altså, de kan ikke begynde at lave et angreb om et år eller to år ud af det blå. Fordi at så vil de få hele verdenssamfundet over. Så men det er klart, når Israel på den, eller Iran på den måde sidder og subsidierer Hezbollah,
og støtter dem, sådan som man godt kan sige, at de raketter, der kommer ned over Israel, indirekte stammer fra Iran. Ja. Så er det klart, så må der komme en konsekvens, ikke? Og plus... Se, hvor har vi en... Ja. Vil du ikke snakke i stedet for? Du er velkommen til at komme over og snakke, hvis du vil. Ja, det her, det er jo en demo imod racisme. Så hvis der er nogen, som har lyst til at komme over og fortælle os, hvorfor de måske synes, at racisme er meget godt, hvorfor de godt kan lide racisme, så er de meget velkomne. Men vi ved ikke, om den fyr her, der stod og fotograferer os, om han var for racisme, men hvis han godt kan lide racisme, så er han velkommen til at komme over og fortælle os, hvorfor han godt kan lide racisme. Vi er åbne over for dialog, vi er åbne over for alle meninger. Vi køber ikke ind på racisme, vi synes, de forskellige racer skal være stolte af deres opdrag, af at blive forskellige, i stedet for at gøre det til et problem. Og vi synes også, at det er helt fair, at den hvide race har lov til at være stolt over at være hvid, ligesom nærracen har lov til at være stolt over at være kulsort. Og på den måde skal vi lade være skamme os. Vi er skabt forskelligt ved Gud, og det har vi ved Gud lov til at være stolte over. Og i dagens anledning, det kan jeg lige godt sige, i dagens anledning bruger vi simpelthen folk islam, som et redskab imod racisme. Vi bruger simpelthen folk islam som et redskab imod racisme, og det gør vi simpelthen, fordi at det er nok nu. Vi siger nej tak, vi siger stop. Vi vil ikke mere racisme. Racisme er ganske usvageligt. Så vi tager simpelthen en gang. Fuck islam! Fuck islam! Fuck islam mod racisme! Fuck islam! Fuck islam! Fuck islam mod racisme! Fuck islam! Fuck islam! Og fuck islam! Og fuck islam imod racisme, mine damer og herrer. Vi vil ikke mere racisme! Vi vil ikke mere snak om hudfarve. Jeg kan se, at der er nogle muslimer her, som vinker og giver mig ret. Vi vil ikke mere racisme. De vinker, og de siger også, at vi skal bruge mere fuck islam mod racisme. Det er det, de vinker. Og jeg siger tak og have en rigtig god dag. Jeg giver dem fuldstændig ret. De gør tegn med deres hænder. Mere fuck islam mod racisme. På den måde kan man altså skabe en bro hen over race, hen over hudfarve, hen over simpelthen bare at bruge et så simpelt budskab som for islam. Jamen, det er fantastisk, mine damer og herrer. Det er utroligt, og på den måde gælder det jo bare om at bruge fantasien. Man kan også bruge folk islam til andre ting. Man kan også bruge folk islam, når man koger æg, eller hvis man koger vand til sin te. Det er en rigtig dejlig te, man får, hvis man også bruger folk islam til det. Så det kan bruges til rigtig mange ting. Så du, de vinkede, og de vidste ikke, man kunne bruge folk islam til mod racisme. Og de vinkede, og de var glade, nogle muslimske piger. Jeg fik glæde i stranden i dem. Det er fantastisk. Ja, det er fantastisk. Det er fantastisk. Det var fuld af håb i deres øjne. Goddag. Tak for det. Meine Damen und Herren, wir wollen kein mehr Rassismus. Meine Damen und Herren, wir wollen Krieg. Det var ikke Hitler, det var Goebbels. Ja, mine damer og herrer, det der er altså en demo imod racisme, og det er en demo, hvor vi ligesom forsvarer, at man skal være stolt af sin race, og vi skal lade være med at gå og skamme os, vi skal lade være med at gå og forestille os, at der er sådan en racemæssigt hierarki, og nogle racer er bedre end andre. Næh, mine damer og herrer, vi
vi skal naturligvis være stolte, både hvis vi er Eskimo, hvis vi er, hvis vi tilhører den gule race i Amerika, undskyld, den røde race, hvis vi tilhører den gule race med skæve øjne i Asien, eller hvis vi tilhører nærracen, eller hvis vi tilhører den hvide. Så der er ikke på den måde nogen raceopdeling og racebesundelse. Al forestilling om, at man bliver sur over, hvis man tilhører ligesom en race, som ikke er hvid, og hvis man begynder at brokke sig og skille ud på den hvide race, og at man synes, de er bedre end andre racer, det er jo en form for dum besundelse, hvor man i stedet for også skulle være stolt af den race, man tilhører, og være stolt af ligesom den hudfarve, man har. Vi er skabt forskelligt, vi har fået forskellige hudfarve af Herren, af Gud, og det kan vi ikke lave om på, og det er dumt, at vi skal gå og forestille os, at vi ser ens hud, bare fordi, at der er nogle racer, der måske er mere utilfredse med deres egen race, i stedet for at være glade for deres egen race. Så lad os nu sige, at vi er enige om, at vi bekæmper racisme ved at give alle hudfarver lov til at være stolte af den hudfarve, de har, og ved at lade alle hudfarver og racer være stolte af den race, de har, i stedet for at der hersker en form for misundelse imellem racerne, som ingen får noget ud af. Ja, og hvis der er nogen, der har lyst til at komme over og tale med os, og fortælle, at de måske tilhører en anden race, som de også er stolte af, så er de meget velkommen til det. Og i dagens anledning kan jeg lige så godt sige, at vi bruger folkeislam meget effektivt som møde mod racisme. Og det er unikt. Det er måske en af de allerførste gange, det er sket. Ja, vi har gjort det et par gange før, men ellers er det helt unikt i verdenshistorien, at man altså bruger folkeislam effektivt imod racisme. Så vi kan godt alle sammen sagde et fælles gang. Fuck islam her på Højhuspladsen. Fuck islam mod racisme, ja. Fuck islam mod racisme. Vi vil ikke mere racisme. Vi finder os ikke i det. Vi vil ikke mere. Fuck islam. Det er slut nu. Fuck islam. Vi siger stop. Fuck islam. Nej tak. Fuck islam. Det er slut nu. Fuck islam. Det må stoppe virkelig nu. Fuck islam. Det må stoppe rigtig meget nu. Fuck islam. Det må virkelig høre op. Fuck islam. Det må virkelig, virkelig, virkelig høre op. Fuck islam. Ja, det er en form for fællesskab. En form for sammenhold. Og en form for, ja, næsten feststemning. Og en broderlig, ja, samhørighed, som har bredt sig her på Rådhuspladsen i vores kamp mod racisme, og tænke, at man kan gøre det ved hjælp af det ganske effektive redskab for islam. Utroligt. Helt utroligt. Hvis man er for racisme, det er vi jo ikke, men hvis man er for racisme, er man velkommen til at komme over og tage en snak med os om, hvorfor racisme er godt, og hvorfor man synes, racisme er meget fint, og så vil vi prøve at forstå og prøve at lytte på argumenterne. Det er nok ikke særlig sandsynligt, at vi lader os overbevise, for vi er rigtig store modstandere af racisme. Vi synes, racisme er meget, meget ægelt. Vi synes, det er meget ulækkert. Men hvis der er nogle racister her på Rådhuspladsen, er de altså meget velkomne til at komme over og tale med os. Og det samme gælder, hvis der er nogle voldtægtsforbrydere her på Rådhuspladsen, er de også meget velkomne til at komme over og tale med os. Og jeg vil da også sige, hvis der er nogen af den her forening, der hedder Bedsteforældre for Pædofili, altså hvis der er nogen medlemmer af foreningen Bedsteforældre for Pædofili, som kommer over og vil fortælle os, hvorfor pædofili er godt, vi forstår det ikke, vi er meget store modstandere af det, så er de meget velkomne til at forklare os, hvorfor og hvad det er Bedsteforældre for Pædofili ligesom går ud på. Jeg synes sgu da ikke den forening. Ej, det var noget Ulu Max, han skrev Bedsteforældre for voldtægt. Okay. Og så har jeg virkelig videre, at jeg fik dem, hvor det er en skrev. Hvor skrev det? Skrev han under... I laver nogle faktorer, men det synes jeg ikke, jeg skal gøre, for det er altså en demo imod racisme. Så vi er meget kede af, at de på den måde ligesom gør faktor. Ja, vi er meget kede af, at de går ind for racisme. Og i stedet for at råbe, så synes jeg, I skal komme over og fortælle os, hvorfor racisme er godt. Det synes jeg er meget bedre end at råbe af os, og vi vil gerne, hvis det kan være en glæde for jer, bruge folkeislam mere aktivt imod racisme, hvis det kan være jer en glæde. Det er, der er mange muslimer, utrolig mange muslimer, som er glade for, at man bruger folkeislam aktivt imod racisme og imod kvindeundertrykkelse. Ja, jeg tror, de er på vej, de der. Og vi skal da også huske at sige, at i kampen for frisættelse af muslimske kvinder, er folk islam også meget effektivt. Der er rigtig mange muslimske kvinder, som man har stor glæde af
at man har brugt Pakistan som redskab imod muslimsk kvindeundertrykkelse. Hernede bliver blandt andet fået nogle hilsner fra kvinder, som er undertrykte nede i det nordafrikanske land Niger, som har været meget, meget glade, som dem simpelthen har hørt om, at vi har brugt folkeslarme effektivt imod muslimske kvinder, har trykket sig. Gør det her, så må det fedt. Ja. Du skal bare blive ved, hvad er det, hvad er det, hvad er det? Ja, men primært mod racisme, men også mod racisme. Ja, ja. Det er godt, at du har tørre, men man tør næsten ikke, at der... Du ser min mand, han er Så siger mor, så du skal ikke tro på, hvad de lærer siger, der er masser af det til ham. Jeg fik så i maven, kender I det? Ej, jeg tænkte, hvis det er sådan noget før, for at vide, hvor de er den tredje klasse, så kan jeg godt forstå, at de får lydighed. Altså, de anden klasse, de havde nogle lydighed, så siger jeg, at de hører, der siger sådan noget. Men det er jo sådan, de opdager. Og jeg har jo været meget aktivt, både de studerende, og har jo sådan en måske tage med. Ja. Nej, vi skal bare fortsætte det her arbejde, det er her. Vi bliver lidt sådan, at det er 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 sådan, at Jeg har været flere gange på hjemme. Ja. Der har været en del. Der var næsten lidt sol. Ja, jeg var ked af, at jeg ikke kom der. Vi var ude. Det sker også. Er det vedtaget? Jeg tror, det er lige blevet sat. Der er nogen i borgerrepræsentationen, der er glade over det. Det er nogle dejske, og det er lige blevet sat i venteposition. Ja, ja. Men er politiet for at få jeres skyld? Ja. Nej, det er vildt nok. Det sker. Hvad skal du have for? Det var en skolelærer, der ligesom tog sine meninger med på arbejde. Det er der bestemt ikke alle skolelærer, der gør. Hvad er det for? Hvad siger du? Det er sådan noget regret-certificeret på hovedet. Hvad? Så jeg rigtig knap, så kigger jeg til skolen på det. Hvad? Så troede du ikke, at det er et kammerat. Ja. Hvis du ser, eller hvem vil have det der hånd. Omkring 1880'erne, hvor man forlod Japan og åbnes op imod vestverdenen, og kineserne prøver i dag at blive lige så gode som... Nej tak, jeg vil ikke have noget fri Palestine. Jeg vil have, at palæstinenserne skal opføre sig ordentligt. Nej tak. Sig undskyld for det, de overgreb, vi har begået 7. oktober sidste år i stedet for. It's a block of the...
but because that Israeli flag is so, you know, you can wear it some many parts of the country. The mennesker, der går her from the river to the sea, Palestine can be free. De går ind for Israels fødelægges. Det er der ingen tvivl om. So Hamas' formål tør der der ødelægge Israel. Så når du går og siger det der, så synes jeg, du skal være ærlig. Du skal råbe Israels fødelægges. Det ved alle mennesker, hvad du går ind for. I stedet for, hvad sker dit budskab med free Palestine. Det er jo tydeligt, når man kigger på Gazastriben, og så kigger på Israel. Gazastriben har fået flere penge fra private indsamlinger fra de europæiske stater og fra USA. Mange lande fik i Marshallhjælp efter den anden verdenskrig. Det eneste palæstinenserne har formået, det er at befeste Gaza. Det vil sige, de har bygget 500 kilometer armeret tråd og ned under Gaza. Det er sådan et punkt, de har bygget. I stedet for at bygge op af at bygge vandværker, elektricitetsværker, så man kan sige måske også på at bygge en form for infrastruktur, hvor de bliver afhængige af Israel, både med vand og elektricitet og gas. Så brugte alle penge på at befeste Gazastrib, og så man bagefter den 7. oktober 2023 valgte, så var tiden så kommet til at prøve at ødelægge Israel. Så det lykkedes så nogenlunde. Det er jo så, at vi har taget. Der står 1200 ihjel, og så bagefter så går ned og bakke på Gaza. Min bekymring, det er, at bagefter så er der ikke nogen verdenssamfundet, der har lært lektien af det her. Det er, at palæstinenserne, de skal ikke have penge. De skal ikke have nogen som helst hjælp til genopbygning. Fordi så sker det samme igen. Så genopbygger de, og det kan så sige, at de genopruster, bygger våben. Køber materiel og så videre, fordi de brugte krig. Og når man har den indstilling, og man jo kun er ude på krig, så skal man ikke have penge. Så må de selv finde ud af at bygge deres land op på den måde, hvis man kan have en indsamling, og det ikke have noget, hvad Danmark eller andre land. Er du en crazy person? Er du en crazy person? Er du en crazy person? Hvorfor rejser du ikke hjem og genopbygger Gaza? Det synes jeg, du skal gøre. Rejse hjem og genopbygge Gaza. Ja, det synes jeg. Jeg er dansker, mand. Er du dansker? Hvorfor går du med palæstinensis tørklæde og taler gebrokken dansk, hvis du er dansker? Israelis tørklæde. Hvad kalder du mig? Folkemorder? Det er det, tror jeg. Det vil jeg passe på med. Og er der en palæstinenser, eller hvad han er? Jeg ved ikke, hvad han er. Han er måske dansk statsborgerskab. Skal ikke undre mig. Han siger, at jeg er angiveligt af folkemorder. Jeg ved ikke, hvad folkemorder er, men altså, jeg har ikke været en del af krig dernede. Så det er nok forkert at kalde mig folkemorder. Og Israel kan bare ikke folkemord. Israel forsvarer sig imod et meget, meget grimt, meget, meget hysterisk overgreb, som på en eller anden måde har bragt det jødiske folk, alle jøder på hele jorden, en eller anden form for kollektiv psykosestemning, fordi at det mindede så meget om holocaust, det der skete her, da holocaust var på sit højeste gødder frem. 10.000 jøder i gasovnen af Hitlers udrydningslejr. Hamasser var knap så dygtige, de puster 1200 hjem. Det var nok til, at alle jøder de fik den fornemmelse, at nu begynder forfølgelserne igen, nu begynder krumgrummerne igen. Og derfor siger jeg til dig, at de mennesker, der bliver slået ihjel dernede, alle, der bliver slået ihjel, uanset hvad de har israeler har palæstinenser, de har Hamasses ansvar. Der er masser af skyld i, at den tager andre folk bliver slået ihjel. Der er masser af skyld i, at israeler er blevet slået ihjel. Ikke Israels skyld. Israel forsvarer sig. Det sker, så prøver at lave en analog, som du måske kan forstå. Og det, der er sket, det er, at Hamas er en lille mand på 1 meter og 60, der må hen til en stor mand på 2 meter. Sige det, det er så israelske militær. Og hvis der så gør sådan noget, så alle mennesker ved, at det er dumt, det er selvmord, når de skal gøre det. Du siger, at Hamas har på forhånd vidst, at de vil krig i Israel. Det er det, der har været foregående hele tiden. Og det er derfor, at når folk siger folkemord omkring Israel, så passer det ikke.
Israel har forsvaret sig mod et militært angreb. De overholder krigens lov. Det har Hamas ikke gjort. Hamas har taget Israel. Hamas har brændt civile. Det gør Israel ikke. Israel overholder Genève-konventionen og Bern-konventionen og alle andre love, der ophandler krig. Det gør palæstinenser. Det er derfor, de ikke bør argumentere, fordi de ved, at de kommer til at tage en bedre form for argumentation omkring krigen. Jeg havde besøg af, hvad det hedder, af dit palæstinenser. Ja, jeg så ham godt. Nummer 3. Ja. Jeg fik selvfølgelig at vide, at jeg gik med Grønneborg. Er det rigtigt? Ja, ja. Så prøvede jeg så belære på forholdene. Ja. Goddag. Hej. Goddag. Thank you. Jeg vil lave velkommen. Very good. Yeah. Thank you. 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 Very good. Thank you. Ja, jeg tror desværre, den var lige gået ud, så jeg ved ikke om, jeg tror kun jeg fik noget af det der interview med hende der. Det var altså ret ærgerligt, jeg så lige på kameraet. Ja. Så den bare gået ud af sig selv. Og da, nu er jeg tændt for den igen, det er altså lidt irriterende, ikke? Se, hun er sgu mange politi. Ja. Ja, men det kan også være, at de bare bytter politi. Asiaterne har aldrig lidt af vinterværskomplekser i forhold til europæerne. De har altid søgt og blive lige så gode som europæerne. Først gjorde Japan det efter 2. verdenskrig. De gjorde det faktisk allerede fra Meiji-revolutionen omkring 1880'erne, hvor man fornyede Japan og åbnede sig op mod vestverden. Og kineserne prøvede i dag at blive lige så gode som. Nej tak, jeg vil ikke have noget fri palæstrejne. Jeg vil have et præsident, som skal opføre sig over. Dionisterne, Dionister. Hej. Hej. Do you support Israel? Yes, yes. Oh, it's good, I'm from Israel. Yeah, you're from Israel, yes, yes, of course. What's your action about? Well, actually, our action is about, it's a demonstration against racism. But because that Israeli flag is so, you know, you can wear it in some many parts of Copenhagen. If you put it in your window, you will have stones in at the window. But if you go out at Nørrebro, there'll be a lot of the Palestinian flag. So every time we go out, we of course wear the Israeli flag to show that it's legal to wear the flag. And because that we like Israel, and we think that the thing Hamas did the 7th October was awful. Yes. Do you have some organization? No, we come as private persons. This video will come at my YouTube channel, and Nicole Nicole is due too. We don't come from any private organization. We come as private persons. YouTube, yeah? Yes. What? Where find out you in YouTube? Yeah, of course. Lars Tyler. We have a lot of, you know, Lars. Yes. Gaza fri har fået flere penge fra private indsamlinger og de europæiske stater og USA. Yes. Mange lande. Yeah, we have a lot of demos where we wear the Israel flag, yeah. So we had a demo where we went down on Nørrebrogade, where you have a lot of Muslims living on Nørrebro. And we didn't say a word. We didn't say a word. We just wore this flag, and we had 18 people yelling at us, saying you're gonna die. Yeah. So we go out where there live a lot of Muslims, and we see what the reaction is if we go there with no provocation at all. We do not say anything, and just if we wear this, they will get so angry at us, and it's mad because. And you saw it on your channel. Then you can find the video. We have a lot of video. I almost wear the, you know, the. Wait a minute, if you can. Last time. Can we go in? Yeah, you can. We have a lot of videos where we wear the, you know, how to say videos. Yeah, videos.
where we wear the, you know, the flag of Israel, where we talk about Israel. So yeah, so and sometimes Muslims come to us and they you know, they get very mad. That's why the police are here today, to protect us, because you cannot, you are in danger if you wear the Israeli flag in Denmark, and we don't like that. And of course we think that, you know, a person like this started yelling at us just because he sees the Israeli flag. So yeah. Do you need some permission from authorities? We have made it. You know, we have made a demonstration. We told the police that we're going to make a demonstration today. Just to say. That. Yeah, and then the police come here, and you can see now they are. Three police officers here, and sometimes there are many more if we go and stand in front of a mosque, or there will be a lot more police. But we think it's important to show that we have some Muslim people in Denmark who will hit you, will be violent, just if they see the Israeli flag. It's because these people, they're not intricate, they are not, how do you say, they are not Danish people, they are not, they have not made this intricate, how do you say in English, they have not been, they have not become Danish. And they do not marry Danes at all. They will only marry another Muslim. And when they've been here three, no integration at all. No integration at all. So they do not integrate in the Danish culture. They do not integrate in the Israeli culture. I'll guess that they do not marry Israeli down in Israel. They do not marry Buddhist people in you know, in Asian countries. They don't marry Hindus. They will only marry another Muslim, and they never mix, and they never, there's no integration with Muslim, and there has never been. So but I think this terror attack, the 7th October, it was awful. It was awful that 1,200 civilians died, but it made us see that we have a lot of problems with Muslim people. And you have problems with Hezbollah, you have problems with the Hamas, and these people they want to attack you all the time. So at some time it's very tragical that 1,200 people dies, but I think it made many people, politicians in Europe, open their eyes against this. This will never be good with this integration. It's never gonna happen. These people will always hate Jew people, and it's not okay. It's not okay to come to Denmark. We have there have been Jews living in Denmark 400 years. The Jew has never made any problems at all in Denmark, and now we have Muslims immigrants come and chasing the Jews in Denmark. Jews who hasn't got any relation to Israel at all. It's not okay. It's not okay. Thank you. Yeah. Okay. Super. Yeah. Vi havde besøg af, hvad det hedder, en palæstinensisk. Ja, jeg så ham godt. Nummer 3. Ja. Jeg fik selvfølgelig at vide, at jeg angivelig var folkemorder. Er det rigtigt? Ja. Ja. Så måtte jeg så benære ham om forholdene. Ja. Goddag, hej, goddag. Thank you. Jamen, velbekomme. Very good. Ja, yeah, thank you. Thank you. Ja, thank you. Jamen, hun var også israeler, hende der lige kom der. Ja, du filmede hende for mig. Jeg filmede hende. Ja. Men jeg kom måske til at tale lidt for meget. Jeg skal lære at lytte lidt med. Han lavede sådan en mærkelig lyd. Sådan, er det rigtigt? Ja, hvad det hedder. Var det voldtægtslyde? Så signe. Ja. Hvad det der? Ja. Var det voldtægtslyde? Jeg ved det ikke. Jeg filmede det, for jeg synes, det var så vigtigt. Ja. Og hun var også israeler, der lige kom der. Ja, jeg filmede hende. Jeg kom måske til at tale lidt for meget.
skal leve under, og vi vil bygge det lidt. Han lavede sådan en mærkelig lyd. Var det rigtigt? Ja, ja, hvad det hedder. Var det voldtægtslyd? Og så sejne. Hvad er det der? Var det voldtægtslyd? Jeg ved det ikke. Jeg filmede det, for jeg synes, det var så vigtigt. Ja. En af de ting, som palæstinenserne, det argument, de bruger meget mod Israel, når Israel er en apartheidstat, så siger de, jamen alle de der små skyldige palæstinenser, der bor i Judæa og Samaria, så det er palæstinenserne kalder Vestbredden, som jøder kalder de navn, de har fra nu eller fra tusinder tilbage, fra Judæa og Samaria. De mennesker, som bor i det område, de er jo ikke israelske statsborgere. Og derfor kan de jo ikke have de samme rettigheder som de der 2,1 millioner palæstinensere, der er født i Israel, og som derfor israelske statsborgere fra fødslen. Og det bruger man som argument for, at Israel er en apartheidstat. Det er sådan meget forvanskning af virkeligheden. Det tager en ret stærk afstand fra den der form for falske racismeanklager, der kommer mod Israel fra det grundlag. Og de 2,1 millioner palæstinensere, som har israelsk statsborgerskab, de har fulde menneskerettigheder, de har fulde juridiske rettigheder, de er fulde statsborgere i Israel. Det siger, at de kan blive medlemmer af Knesset, de kan stemme. Han er alt Israel, der som en jødepand, som også har israelsk statsborgerskab. Så den der racismeanklager, man kører meget hårdt fremad mod Israel, siger Israel, at der er apartheidstat. Det passer ikke. For de mennesker, som hævder at være udsat for apartheid, de er ikke statsborgere i landet. Og så kigger på Sydafrika, som er en apartheidstat. Alle afrikanerne, der boede i Sydafrika, det er også statsborgerskab, men de var andenklasses borgere. Det er ikke tilfældet i Israel, for 2,1 millioner palæstinenser, der bor i Israel, de har fulde rettigheder. De har de samme rettigheder, som jøderne har som israelske statsborgere. Så det argument med, at Israel er en apartheidstat og racistisk, det passer ikke. Jeg synes, at palæstinenserne skulle til at holde op med at udbrede de der falske løgne om Israel og fortælle sandheden. Det er, at Palæstina, vil sige Gaza, det er utroligt racistisk, for der bor ikke en eneste jøde der. Og så er der heller ikke, der bor nogen kristne eller homoseksuelle der. De kunne simpelthen ikke leve der, de ville blive slået ihjel lige hurtigt. De løb på husstagene. Så dem der er racister, dem der har en apartheidstat, det er palæstinenserne, som bor i Gaza. Ja, vi kan da godt lige nu være omkring det. Jeg kan godt lige følge op på det, som Nicole lige sagde, fordi at Nicole var inde på racisme og racisme nede i Mellemøsten, og jeg vil gerne fortælle, at en af de religioner, der er allermest sådan racistisk, strukturelt opdelt, hierarkisk opdelt, det er islam. Der er utrolig meget racisme internt i islam. Og hvor somalier, folk fra Afrika, det som indgår nederst i hierarkiet, så tror jeg iranere eller pakistanere, muslimer fra Asien, nok vil opfatte sig selv som liggende øverst i hierarkiet. Og der er altså også en intern racisme, forstået på den måde. Hvad har du på det? Saudi-Arabien øverst. Saudi-Arabien øverst. Okay, og er pakistanere inde i det, og iranere inde i det? Iranerne er der rent langt nede, fordi de er shia-muslimer. Ja. Så de er helt lidt på den. Okay. Så du har Saudi-Arabien, og så har du lande omkring Saudi-Arabien, så Kuwait og alle de der imperier. Ja. Det er i hvert fald helt sikkert dem, der rangerer nederst. Det er nære fra Somalia og sådan noget, ikke? Nej, nære muslimer. Hvad siger du? Alle muhammedanere, der er nære, ved os. Ja, det er klart. Men nære fra Somalia er jo også nære muslimer. Det er en meget racistisk opdelt religion. Det kommer man ikke under. Det er måske den mest racistiske religion, der overhovedet eksisterer. Det er islam. Det er der ingen tvivl om. Og der har vi bare et budskab til det. Det er ganske uacceptabelt. Og i dagens anledning vil vi netop bruge også folk islam mere aktivt, også imod den racisme, der eksisterer i
inden for islam. Og på den baggrund vil vi ligesom råbe et fuck islam imod racisme i islam. Altså et fuck islam, som samler alle folk. Et fuck islam på tværs af raser, et fuck islam på tværs af hudfarve, og et fuck islam, som ligesom står for fællesskabet og for kærligheden, og altså et fuck islam imod racisme. Vi vil ikke mere racisme. Vi bruger fuck islam aktivt imod racisme. Det er helt unikt, mine damer og herrer. Det er helt utroligt, og det er måske en af de allerførste gange, at I oplever dette. Vi har turneret med det nogle gange tidligere, men det er vist en af de første gange, at vi står her på Rådhuspladsen og simpelthen bruger fuck islam aktivt imod racisme. Unikt, utroligt, og ja, det er bare stadig simpelthen en ny tid. Og jeg kan også fortælle, at vi kan også bruge fuck islam. Simpelthen, når man læster sig om morgenen, altså som et redskab til at få en bedre, hvad kan man sige, hygiejne, kan man bruge fuck islam. Ja, det er utroligt. Der er mange ting, man kan bruge det til. Så er det rituelt badehud, der siger? Yes. Bade imod racisme. Ja. Og endnu en gang kan man sige, at den racisme, som der er fokus på, det er den hvide mands racisme. Det er den oprindelige danske urbefolkningsracisme, der er fokus på. Men minoriteternes racisme, for eksempel hvor de kalder den danske urbefolkning for kartofler, fordi de er hvide i huden. Den form for racisme er der ikke meget fokus på. The way Islam was treated on the 7th October was very, you know, disgusting. The attack that Hamas made was awful. Yes. Very sad. Yeah. Oh, nice. Thank you. Det er simpelthen i dag anledning af det rådhuskrukker imod racisme, og det er jo ganske glædeligt. Det er ganske unikt, at i dag ringer rådhuskrukkerne simpelthen imod racisme. Jeg vil lige følge op på noget af det, som Nicole sagde lige før, fordi at hvis vi skal italesætte racisme, så foregår der faktisk også en form for racisme. Både hvide farmer og hvide i Sydafrika, som er ret usmageligt. For det er jo på den måde, der kommer en masse indvandrere til Europa, som råber og skriger om de racistiske, og så bor der nogle ganske få hvide mennesker nede i Sydafrika, som simpelthen bliver behandlet ganske, ganske groft. Altså det var jo sådan, at apartheidstyret faldt. Det faldt i slutningen af 80'erne, starten af 90'erne, og det var også fint nok, men efterhånden er der sket sådan et skred, som simpelthen har gjort, at der faktisk er sket en forfølgelse af folk med hvide hudfarve nede i Sydafrika. Og det er desværre en konflikt, kan man sige, som ikke rigtig får nogen opmærksomhed overhovedet. Jeg gætter på, at det der måske ikke rigtig karriere i og beskriver de uhyrligheder, der sker, når hvide farmere bliver plyndret, når hvide mennesker bliver plyndret nede i Israel, og politiet ikke rigtig gider at sætte ind, fordi de ikke får nogen hjælp. Det er ganske forfærdeligt. Så der er simpelthen sket det, at hvide mennesker nede i Israel, de tilbageværende der, de har samlet sig i bestemte byer, samlet sig i byer, simpelthen for at beskytte hinanden, sådan, så de ikke bliver udsat for racisme og vendt mod hvide mennesker. Det kan vi ikke lide. Vi
du holdt en tale om, om nære-advokaten, den racisme, som nære-advokaten er udsat for. En af de ting, som er mest påfaldende, det er, at man er begyndt at censurere de danske biblioteker. Det vil sige, at... Tak. Vi støtter Israel. Ja, det var virkelig. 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 Ja. Altså, jeg ved ikke, ja. Jeg har været med til nogle år i Thailand til jødisk kulturfestival. Oh, ja. Og så er jeg kommet derinde nogle gange til foredrag og sådan forskellige, og så har jeg også været med i Dansk Israelsk Selskab nogle ja. År. Ja. Men så er det nogle gange af i forening og sådan noget, ikke? Så, ja. Får I også oplevelse af det? Altså, en anden far, en måde, og der er der nogen, der er behandlet overfor? Du kan vælge dig hok, ikke? Altså, så kan vi se, der er en grund til, at de står. Der kunne jeg sige, at jeg er der for. Ja. Godt, de passer på. Ja, ja. Så selvfølgelig, det er forbundet. Selvfølgelig er det her på Rådhuspladsen, kan man tage en lille. Der er der mange mennesker, der går ud på Nørrebro eller Nordvest. Så køb det. Også på Frederiksberg, hvor jeg bor. Ja, nej. Og det der er så synderligt, det er, at der hænger en masse palæstinensiske flag ud af det. Det burde der godt, men hænger der bare, altså man skal ikke fælles sammen. Nej. Altså det burde forsvinde. Så det er simpelthen lidt partikler. Det er meget, synes jeg, vi har lige godt snakket om, hvor mærkeligt det er, at vi skal komme til at opleve, at man taler om fri i Europa. Altså tænk, det havde jeg aldrig. Jeg ved, det er jo så mange, der lige kommer her. Ja, vi er bare beundret, ja. Hvis jeg ikke beundrer, tak for det. Tusind tak. Jeg er selv fra Israel, så jeg synes, det er fantastisk. Det er større og store. Det er noget selv, som det er. Nej, nej. Ja, synes jeg, at det er et sidste gang. Jeg håber egentlig, at du får... Tak for støtten. Er der nogen, der står med os? Ja, lige præcis. Lige præcis. Det er vigtigt. Palæstina findes ikke. Så det kan ikke blive fri Palæstina. Må jeg i den forbindelse også citere med, at der er ikke mange folk, der er klar over, at Palæstina blev erobret i år 637. Før det var det simpelthen en kristen provins i det, der hedder Østromeriet, det byzantinske rige, man ved. Tro det var det værd, men hele området omkring Israel, det der hedder Levant, har altså været en del af Østromeriet og fulde kirker. Og hele Levanten, altså landene rundt om Israel, blev erobret i cirka år 637 af muslimer. Og der må man altså bare sige, nu vi taler om folkemord, og det der mange palæstinenser, der gør, der må man altså bare sige, at de muslimer, som erobrede Palæstina i 637 og Levanten, landene omkring Israel, de lavede altså et godt og begivet folkemord på de kristne, der boede der
en gang, og der er ikke flere af dem tilbage. Så jo, hvis der er nogen palæstinenser, som påstår, at der har været folkemord nede i Palæstina, så er det i hvert fald rigtigt nok, hvis man tænker på det folkemord, der skete i år 637 af muslimerne, altså så den daværende kristne befolkning igen. Er der ikke nogen palæstinensiske aktivister her i området, der gerne vil have en dialog i stedet for at gå oppe? Free, free Palestine! Så kan vi debattere de finere punkter af konflikten mellem Hamas og Israel. Palæstina findes ikke, så det kan ikke blive befriet. De er sted der. Ja, der bliver råbt free, free Palestine. Vi ved ikke, hvad det skal befries for, men vi ved i hvert fald, at muslimer kom til Palæstina i år 637 og besatte simpelthen Palæstina. Der var ikke muslimer i Palæstina før år 637. Og før år 637 tilhørte Palæstina og resten af Levanten, det vil sige landene omkring Israel. Det tilhørte altså Østromerriget, der er hovedstad i Konstantinopel, og dengang var det altså helt kristen, og det var fuld af kirker. Og der må man altså bare sige, at muslimerne har meget effektivt udrenset alle de kristne, som boede der dengang. Og der er ikke flere kirker tilbage i området. Det er ganske, ganske få. Og hvis man heller ikke ved det, så kan det også blive med, at 5 år senere, så erobrede muslimer Nordafrika, det var i 642, og alle de kristne, som boede der dengang, det har nemlig også været kristne område, de er fuldstændig væk, bortset fra ca. 5% kristne i Egypten, ligesom kaldes forgubtere. Der er alle jer muslimer, der påstår, der er en masse multikultur i muslimske lande, og de lande, som muslimer er erobret fra kristne, fra buddhister, fra hinduister osv. Ja, der må man altså bare sige, at I kender ikke jeres historie godt nok. Og der er nogle, vil jo også kunne påstå, at Palæstina skal befries, men fra de muslimer, som erobrede Palæstina i år 637, og slog den daværende oprindelige kristne befolkning fuldstændig ihjel. Man kunne jo også med god ret påstå, at man skulle befri Palæstina fra dem. Og sådan er verden jo fuld af nuancer, fuld af komplekse problemstillinger, hvis man selv sætter sig ind i historien, på en eller anden måde, ikke rigtig så ud, hvis man må servere op på Al Jazeera eller i de mange muslimske demonstrationer, som nok farer det lidt med at undertrykke fakta, eller i hvert fald ikke give Israel Palæstina-konflikten en fair og oplyst debat på et fair og på et oplyst grundlag, altså hvor man også husker at nævne, at muslimer, altså Europa og Palæstina i år 637, og slog den daværende kristne befolkning fuldstændig ihjel. Udførte det, det er det, man kan kalde for et folkemord. Free, free, Palestine!
så godt. Og jeg kan også supplere, at ifølge tænketanken for fulde kristne supporter, er der op imod 10.000 kristne, som bliver dræbt nede i rundt omkring i verden på grund af deres tro. Og bortset fra Nordkorea og Kina, så er det altså kun i muslimske lande, at de her kristne bliver dræbt. Og de får absolut ingen opmærksomhed. Og givet de her omkring 10.000 kristne, så dræbes nede i muslimske lande hvert år, bare for at få skylden af den opmærksomhed, som palæstinenserne får i Gaza i de her år, så vil der være en større retfærdighed, en større balance i, hvem man giver opmærksomhed. Men det er lidt besynderligt. Man anslår, at der er blevet slået op imod 80 millioner kristne ihjel i islams historie, og det er ikke mange folk, der ved det, men hele Nordafrika og landene omkring Israel og hele Tyrkiet. Tyrkiet var stedet, hvor Paulus grundlagde kristendommen. Tyrkiet var stedet, hvor julemanden Sankt Nikolaus kom fra. Tyrkiet var stedet, hvor det østromerske rige lå. Men jeg synes, at hvis vi skal have en fair debat om islam og muslimsk indvandring, så skal vi selvfølgelig også tale om alle de ting, der ikke får nogen opmærksomhed, nemlig også omkring de ca. 10.000 kristne, der dræbes ved de muslimske lande her. Omkring de cirka 80 millioner kristne, der er blevet dræbt af muslimer igennem historien. Og for eksempel også, at muslimer har taget cirka dobbelt så mange slaver nede i Afrika, som kristne lande har. Det kan man blandt andet læse mere om i Kirsten Balladers bøger. Kirsten Ballader fra Trykkefrihedsselskabet, hun har skrevet nogle fantastiske bøger om Kæbermarken, der ser. Og Osmanovets slavekultur, og hvor forfærdeligt det var at være slave nede i to muslimske lande eller imperier, hvis man kan sige det på den måde. Gennemsnitslevealderen for et slave, i stedet i Kæbermarken, der ser, var kun cirka 2 år. Så det var ganske forfærdeligt at være slave dernede. Jeg siger bare, sydstaterne går på. Kæbermarken, der siger, behandlede slaver meget, meget værre, end man gjorde nede i USA, i sydstaterne i USA. Og det er jo en af de mange, rigtig mange ting, som ikke har fået opmærksomhed, når vi taler islam, og vi taler om muslimsk indvandring, og som skulle få meget mere opmærksomhed, hvis vi havde en fair og en oplyst debat om islam og muslimsk indvandring på et fair og på et oplyst grundlag. Altså, I er meget velkommen til, drengene, at komme herover og tage en snak med os. Det er en demo mod racisme, og det er en demo, og selvfølgelig også påbegående os retten til at bære det israelske flag. Men i stedet for at stå og råbe over ved den pølsevogn, hvor I aldrig kunne finde på at gå hen og købe en pølse, fordi I er muslimer, så kunne I jo også komme herhen og tage en snak med os, i stedet for at stå og råbe og skrige og skabe jer med jeres mobiltelefoner frem. Men I må gerne komme over og tage en voksen debat omkring islam og muslimsk indvandring på et oplyst grundlag. Ja, vi kan tilbyde jer et eksitbeløb, var det det, som du nævnte? Vi kan tilbyde jer et eksitbeløb fra islam, fordi vi er så kærlige og søde. Ja, nu kommer du her, og nu kommer du til at få et eksitbeløb fra islam. Goddag med dig. Dag! Hvad vil du gerne sige? Jeg vil ikke sige så meget. Bare ikke en god herlejn, bror vand. Ja, bare ikke en hvad? Bare ikke en god herlejn, bror. Nej, du har ikke rigtig imod. Jeg har ikke hård på uden. Nej, jeg synes, det er lidt stømt for det, bror. Og det er forkert, eller hvad? Ja, det er forkert. Okay, og at er det værre end den togskiller, eller? Ja, det er faktisk ikke. Nej. Jeg siger, har det noget, at de kan have dig med? Okay. Hvorfor hvem er det en klipper, der? Hvem er det en vej togskiller? Jamen, det er talent. Okay. Så det er ligesom dit bidrag til at fortælle en færre end offentlig debat om islam og muslim indvandring. Det kommer over og kommenterer mig på, selvom du sender togskiller. Ja, jeg er vild med togskiller, men det er ikke en ejer om. Skal du være togfører eller togskiller? Det ved jeg faktisk ikke. Nej. Men skal du være racist, eller skal du have en barber? Om du skal være racist, eller have en barber? En barber har en barber. En frisør. Det hedder en barber. En frisør. En frisør. Ja. Jeg forsøger eller barberer noget, ikke en barber. Ja, det er lidt synd for dig, synes jeg. Okay, det er synd for mig. Må jeg spørge dig, er man racist, hvis man står med din israelske? Nej, det er ikke sagt. Det er racist, når du sidder og råber. Okay, og hvad er det, jeg har råbt, som er racist? Var det racist, hvad jeg råbte? Hvorfor sidder du så råber på, mand? Ja, jeg tror ikke, at du har sin egen ud. Jo, jeg fortalte dig, at der var cirka 10.000 kristne, som blev dræbt uden nogle svinske andre hvert år. Og det var racist, jeg råber. Ja, det er meget. Det er en interessant påstand. Nu kommer du og siger, at jeg er racist, men nu må du ligesom fortælle mig, hvorfor jeg er racist. Hvad er det, jeg har sagt, som er racistisk?
Må jeg spørge dig om noget? Er du en dygtig retoriker? Hvad betyder det? Jamen, det betyder, at man er god til ligesom at argumentere for de påstande, som man fremsætter. Ja, det er god til. Okay, super. Så du har også argumenteret rigtig flot for, at jeg er racist. Er du god til det? Jeg ved ikke, om jeg er lige så god som dig, fordi at du er oppe på et andet niveau, synes jeg, end jeg. Ja, lige præcis. Du er meget god til at argumentere for, hvorfor jeg var racist. Det er du klaret meget flot. Det ved også godt. Ja. Jeg takker for, mand. Ja, velbekomme. Selv tak. Ja. Ja. Men jeg vil stadig ikke blive ved med at klippe dig. Jeg skal blive ved med at klippe mig allerede. Nej, det skal du slet ikke. Nej, nej. Jeg vil bare gerne høre, hvem har klippet dig? Hvem har klippet mig? Ja. Det har den samme person, som gav dig togskinner på. En tandlæg? Ja, det var en togfører, ikke? Ja. Der kørte tog hen over dine tænder, min ven. Ja, det er meget fint. Hvad skal vi starte på? Vi bor på din kæmpe pande, bror, mand. Min kæmpe pande? Den forstod jeg simpelthen ikke, den der. Det var vist et eller andet. Det var vist ikke dansk, det der. Nej, det tror jeg ikke, du dansker. Er han ikke dansker? Nej, er du ikke? Hvor kommer du fra? Hvilket land kommer du fra? Nej, det vil muslimer typisk ikke fortælle, jo. De bliver meget krænket. De bliver meget krænket, hvis man spørger dem. De bliver klippet, ikke? Ja. Jo, men det er sådan lidt, jeg skal lige forstå det. Jeg er racist, fordi at jeg ikke har noget hår på hovedet. Er det sådan, det er? Jamen, du er en genial. Prøv lige at høre. Du er en pisse dygtig retoriker. Det er der ingen tvivl om. Det er fandme ikke. Og din barber er fandme ikke en karrierebrød, mand. Min barber er ikke min karriere. Det er genialt, det der. Jo, det er genialt, det der. Min barber er ikke min karriere. Det der, det er genialt. Det vil jeg gerne høre noget mere om. Nej. Jeg ved ikke, hvad der sker med dig, dine æg, bror, men jeg ved ikke, hvad der sker. Han er min barber, ikke? Åh, oh, præcis. Han er min barber. Kender I også min barber? Hvad? Kender I også min barber? Nej. Men jeg er racist i hvert fald, fordi at min barber har gjort det dårligt. Det er sådan, det er, ikke? Ja, lige præcis. Jeg synes faktisk, du er kommet med nogle gode indskud. Jeg er racist, fordi min barber har gjort det dårligt. Præcis. Den skal jeg lige tænke over, for jeg tror faktisk ikke, jeg kan komme med noget modargument imod det der. Jeg tror faktisk heller ikke, fordi... Nej, lige præcis. Det er rigtig god... Ja, lige præcis. Det er god retorik. Det er retorik på et højere plan, det der. Det er det virkelig. Skal du studere... Skal du være sådan noget kommunikationsrådgiver eller sådan noget seriøst? Har du tænkt dig det? Ja. Har du tænkt dig at støtte Israel resten af dit liv? Ja, det har jeg. Hvorfor har du lyst til det? Fordi jeg synes, det er et godt land, og fordi at kvinder har det rigtig godt i Israel. Ja, det har jeg. Det er godt nok sejt. Ja. Men det, der ikke er sejt, det er din hairline, bror mand. Det er min hairline, bror mand. Øj, det forstod jeg simpelthen ikke. Hvad er din hairline betyder? Hairline, bror mand. Okay. Jeg har godt set, du ikke har en, ikke? Ja, men det er fint nok. Nej, men okay. Så man må ikke være karseklippet, eller hvad? Men næste, du har skridt, så man skal nok give den ordentlig fade, i stedet for det der deroppe. Ja, altså du vil give mig noget andet hår, simpelthen en anden frisyre. Yep. Og en mere muslimsk frisyre, måske. Det handler ikke om muslimsk. Nej. Hvad handler det så om? Det handler om en haircut. En haircut? Ja, men det er i hvert fald, lige nu bruger der ikke så meget at klippe det op. Nej. Men du skriver stadig bare til mig, ikke? Jo. Er det naturlige krøller, eller er det... Det er jo fandme ikke dig, bror, mand. Okay. Er det naturligt hårdt deroppe? Der er jo hårdt deroppe, bror, mand. Okay, nej. Fuck, jeg er der, mand. Men jeg synes, du har en god retorik, og jeg synes, du kan et eller andet med det retoriske, og jeg synes måske godt, du kunne blive sådan noget spindoktor, eller et eller andet, ikke? Du stiller op, og så har politi i ryggen. Hvorfor det er, jeg stiller op og har politi i ryggen? Politiet er kommet, og de har vurderet, at truslen fra dine muslimske venner er så overhængende. Fordi jeg står med det. Er det racistisk? Ja, det er det. Okay, det er meget racistisk at sige, at truslen fra muslimer er så overhængende, at politiet bliver nødt til at komme. Det er rigtig, rigtig racistisk. Ved du hvad, du har nogle gode argumenter, og jeg laver ikke engang sjov. Jeg laver ikke sjov. Du har noget dygtighed. Du har også en god herrelejn, det kan jeg se, bror. Ja. Og Rasmus sætter din kontakt på. Har du nogen sådan noget collect med Rasmus Paludan? Om jeg har lavet collect med ham? Ja, har du været sammen med ham? Sammen med Rasmus Paludan? Jeg kender godt Rasmus Paludan, ja. Åh. Ja. Det har jeg. Er det din kone? Måske. Hvorfor er det hun? Hvorfor har jeg taget det kæmpe kamera med til bare det her lille lort? Til muslimerne ud af landet. Lad mig sige det på den måde. Der er ikke nogen muslimer, der gifter sig med danskere, og det synes jeg er ret racistisk. Der er kun 10%. Ifølge Danmarks Statistik er der kun 10% muslimer og efterkommere, som gifter sig med en dansker. Det synes jeg er meget racistisk. Hvor hård har du på hovedet? Lige så lidt, som du nogensinde kommer til at gifte dig med en dansker, ikke? Åh, hold kæft, du er sej, mand. Ja, lige præcis. Hvor er der sådan en hård banan, mand? Ja, lige præcis.
Du ser i hvert fald ikke godt ud. Det gør du heller ikke, min ven. Ja. Når du kommer hjem, hvad laver du så? Jeg ved ikke, du har sikkert aldrig hørt om det, men så læser jeg blandt andet bøger. Jeg har hørt, du ikke kan lide bøger, fordi der, så får man for meget viden. Ja. Så bare avisen, der pirker fra skole, ikke læser bøger, så er jeg ikke rigtig. Det lyder sikkert rigtigt. Hvis du påstår det, så vil jeg ikke modsige dig. Kan du bare lide at være racist? Altså, jeg er racist, fordi mit hår er kort, ikke? Var det sådan, det var? Fuck, du har ikke noget hår! Hvad er det, man har håret? Hvorfor? Prøv lige at fortælle, drengen, hvorfor er det, jeg er racist? Du sidder alt med fordomme og siger, selvom det ikke er rigtigt. Og hvilken racist kommentar var det, jeg kom med? Bare lige for... Altså, du sidder næsten alle muslimer og kirker fra skole, ikke ligesom bør. Det har jeg også virkelig sagt, jo. Hold da op, hvor har jeg sagt det der. Du laver det der, du... Gå og kig med racister eller trans, for at gå og kig med det kamera. Ja. Altså, mit kamera er racistisk. Er det, du siger? Jeg er racist, simpelthen. Altså, må jeg spørge jer, dreng, er I sådan lidt dumme, bare komme med de der racistanklager, de sidder bare løst på jer, fordi I er for dumme til at sige et eller andet fornuftigt, er det sådan, der er, for at være helt ærlig? Ja. Er du kærester med din far? Må jeg spørge jer om noget, drenge? Helt seriøst. Er I kærester? Er I to kærester, eller hvad? Ja. Okay. Det er ikke noget problem. Der er mange drenge, som er kærester med deres far, og jeg ved, at det også er... Altså, og hvis du er kærester med din far, det er helt i orden. Jeg skal da ikke kritisere dig for at være kærester med din far. Har du kærester med din far? Nej, det har jeg ikke været. Hvad siger du? Har du datter? Nej, det har ikke nogen datter. Det er sgu da godt for dig. Ja. Har du en søn? Nej, det har jeg heller ikke. Ja, du er lidt væk. Ja. Prøv, vidste du godt, at der er omkring 10.000 kristne, der bliver dræbt nede i det muslimske land hvert år? Skal vi lige dreje den rundt med, hvor mange der bliver dræbt nede i jeres land? Palæstina skal sidde og skyde. Hvor mange dør der? Ja, nu, det kan vi jo godt tale om. Der er omkring 40.000, der er døde dernede, men der er jo også en hel masse af dem, der er Hamas-krigere, ikke? Op og snakke. Hvad lavede din kone? Altså, må jeg spørge dig om noget? Skal du være beskidtskø for islam, når du bliver større? Bror, kan jeg lige snakke lidt bedre, så vi også kan forstå, bror? Hallo, Maris, hvad er det betyder? Jeg ved ikke, hvad sagde du? Jeg spurgte, om du skulle være beskidtskø for islam, når du bliver større. Skal du blive ved med at snakke om det? Skal du blive ved med at støtte Israel? Ja, jeg kan godt lide Israel, og grunden til, at jeg godt kan lide Israel, det er, at det er det eneste demokratiske land i Mellemøsten. Og det er et land, hvor kvinder også bliver behandlet rigtig, rigtig godt, så derfor kan jeg godt lide Israel. Ja, har du mere at sige, eller har du mere at spørge om? Fordi dine spørgsmål har været rigtig, rigtig spændende, det har været rigtig begavede spørgsmål. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at spørge. Nej. Bare lidt med. Ja. Kan du ikke tage dine togskinner af? Ja, det er så meget. Ja, det er rigtig pænt. Den der kombination af overskæg og togskinner er rigtig, rigtig flot. Det ser rigtig godt ud. Altså, jeg er ikke din bror. Det ved du godt, ikke? Ja. Godt, har I flere begavede kommentarer? Fordi det har været utroligt. Altså, I virkelig hævet niveauet rigtig, rigtig højt, og det er en rigtig interessant diskussion. En fair, og I har bidraget til at have en rigtig fair og ordentlig diskussion om islam og muslims indvandring på et virkelig oplyst grundlag. Uden jeres kommentarer havde den her demo ikke været den anden. Er der nogensinde nogen, der siger, at du snakker meget? Du snakker meget. Ved du hvad, jeg bliver jo nødt til at snakke, når du fyrer så meget lort af, bliver jeg jo nødt til på en eller anden måde at prøve ligesom at matche det lort, som du kommer med, sådan så vi får et eller andet niveau, ikke, i vores samtale. Free Palestine. Hvis du godt, at Palæstina blev erobret af muslimer i år 637. Jeg tror, at du er ligesom sådan en vampyr. Lige så snart man hælder fakta på dig, så begynder du at skrige ligesom en vampyr, der får hvidløg på sig. Er det ikke rigtigt? Hvad er du da? Du er det ikke, bror. Ja, det er ikke. Du er det ikke, bror. Ja. Kan jeg spørge dig noget? Ja. Hvad er det? Hvad er det, du har det holdning? Nej, bare fortæl mig. Fortæl mig, hvad den er der. Nej, bror, jeg har det også holdning. Hvorfor fortæller du mig børn? Jamen altså, de her børn er kommet hen og kalder mig racist og angriber mig.
folk. Er der, det er der, hvor jeg skal. Jeg prøver at fortælle dem, at der bliver dræbt op imod 10.000 kristne nede i den muslimske lande hvert år, og så bliver jeg kaldt racist. Ikke? Så kommer der sådan nogle udgydelser og råb og skrig. Jeg ved det ikke. Hvor gammel er du? Hvor gammel jeg er? Hvor gammel er du? Nej, så rager det heller ikke dig, hvor gammel jeg er. Du er en fuldvoksen mand. Du er en fuldvoksen over 18. Du sidder her og prøver... Over 18 er en over 70, mor. Ved du hvad, så synes jeg... Hvis det er... Okay, det var du. Du er utrolig begavet at høre på, ikke? Er du en lille skøge for islam? Er det det, du er? Ved du hvad, hvis du synes... Jamen, jeg synes, du er dum at høre på. Jeg synes, du er dum at høre på. Jeg synes bare, du er dum at høre på. Ja. Det var ikke noget. Det var en ros. Og prøv lige at høre. Det var ikke ment som en kritik af dig. Jeg synes, det var ment som en kæmpe ros af dig. Ja. Ja, og din veninde eller din kæreste eller hvad det er, der har jo virkelig talt pænt til mig. Hold da op. Hun har stået af. Prøv lige at høre. Når der kommer sådan en muslimsk ballademager og ødelig... Muslimsk ballademager? Jamen, han er da en muslimsk ballademager. Ja. Ja. Er jeg også racist, fordi jeg har kaldt din ven for en muslimsk ballademager? Er jeg racist, fordi jeg har kaldt din ven for en muslimsk ballademager? Eller? Okay, det er jeg også. Ja, okay. Ja. Nej. Det kan jeg se på din opførsel, på din dårlige opførsel. Hvad siger du? Måske. Godt, har I flere begavede? Prøv lige at høre dig, kvinden der. Har du flere begavede kommentarer? Ej, du er Du er... Lad nu være med at spørge til mig. Du er bare... Ja, nej, det ved jeg faktisk ikke. Tog skal hende. Ja. Jamen altså, prøv lige at høre. Ja. Prøv lige at høre. Ha' en god dag, ikke? Og alle jer, som ikke gider at have en fair diskussion og debat omkring islam på et oplyst grundlag, men bare begynder at råbe og skrige og kalde racisme. God dag til jer også. Det bliver ikke jer, der kommer til at løse. I hjælper ikke nogen problemer ved at have den der attitude der. Fordi I løser ingen problemer ved at stå og råbe og skrige racisme og skabe jer. Jeg synes, du er dum at høre på. Ja. Hvad siger du? Nej, jeg er ikke kristen på den måde. Det vil jeg kalde mig selv. Okay. Og jeg har andre ting i islam, som jeg heller ikke er enig med over. Okay. Så lad bruge ikke, når jeg går og kritiserer på åben gade. Altså, det har jeg. Og også, som for at vide byen, så skal man også behandle med nogen, men jeg spørger mig selv til hinanden. Og jeg må ikke bruge en belade med, at bare på grund, du er muslim. Så den point kan jeg ikke forstå. Når man kommer løbende herover og kommenterer mit hår og kalder mig racist og sådan noget, så kan man ikke, ja. Og så griner hun, så er det sjovt for en der pige der, ikke? Det er så sjovt, ikke? Og det viser hvor lavt et niveau du har, ikke? Jeg går ikke bare... Jeg går heller ikke at have et palæstinensesflag på ryggen. Jeg går ikke at sætte det til alle. Altså, nej. Jeg har det i min holdning, altså. Så du synes, det er forkert, jeg står med det israelske flag? Er det det? Det er derfor. Men hvis man så går ud på Nørrebro, ikke, så hænger det palæstinensiske flag ud af hver tredje vindue måske. Okay, så man må gerne have det palæstinensiske flag, men man må ikke have det israelske flag. Det er også, hvis du går rundt med det. Du har det jo kun på at starte en form for konfrontation. Det er jeg mener. Du arbejder jo i stedet for, tager du et flag på, som du ved skaber konflikt. Ja. Du begynder at skabe konflikt, ja, med børn. Det er så synd, at du er meget provokeret af det israelske flag. Du er rigtig provokeret. Jamen, det er virkelig synd for den her muslimske dreng, at han er provokeret. Altså, han kunne jo også rejse hjem til, hvilket muslimsk land er det, du kommer fra? Ja, du kunne jo godt rejse hjem til det land, ikke? Hvad så? I stedet for, ja, du kunne jo også få dig et arbejde. Ja, det tror jeg ikke, du har. Jeg har også et arbejde. Jamen, hvorfor er du egentlig skøge, beskidt skøge for islam? Hvorfor er du så dum? Hvorfor? Hvad har du gjort i din liv? Det var en ros. Det var en ros til dig. Det var en ros til dig. Det er en ros. Jeg kan godt lide skøre, men jeg synes, du skulle sætte prisen op, min pige, fordi du er lidt for billig. Prøv at få dit hår hen. Godt. Har I mere lort? Har du mere lort at fyre af? Jeg synes, du er irriterende. Jeg synes, du er dum at høre på. Jeg synes, du skal rejse hjem. Nej, jeg synes, du skal tage. Hvad så? Godt. Okay.
Og du ligner sådan en pædofil, mand. Ja, jeg tror din far var pædofil. Ja, jeg tror din mor var pædofil. Hvad så? Dengang du var kæreste med din far, ikke? Dengang var din mor, hvad så? Ja, dengang du var kæreste med din far. Men ved du hvad, jeg tror din far er pædofil, fordi når du er kæreste med din far, ja, du har bollet min mor simpelthen. Ja, det er godt. Men jeg prøver jo netop at rose dig, selvom din far er pædofil, ikke? Åh, men bror, ikke så har lige en gammel pædofil, bror. Ja, ja. Men selvom du er kæreste med din far, så prøver jeg netop at rose dig. Det er helt fair nok at være kæreste med sin far, ikke? Hvad så? Jeg har bollet din mor og din far. Jeg har fucking bollet din stamtræ. Du har bollet med stamtræ. Ja. Det er muslimsk retorik på et helt, helt højt plan. Hvad det der, så? Hvad så? Du skal være retoriker, skal du ikke det? Jeg skal bolle din far, hvad så? Du skal bolle min far. Du skal simpelthen bolle min far. Okay, du gør min far gravid, ja. Er du blevet gravid i numsen af din far? Jeg har gjort din mor gravid, hvad så? Du har gjort min mor gravid, ja. Skal du få et barn på et tidspunkt? Jeg holder på en, hvad så? Har du fået meget sæd i numsen af din far? Vi har huller på en, hvad så? Ja. Vi har huller på en, hvad så? Du har lavet 4 huller. Jeg har fucking 6 huller på en, hvad så? Og du vil gøre min far gravid? Jeg gør din mor gravid også. Okay. Har din far gjort dig gravid? Nej, men jeg gør din mor gravid, hvad så? Okay. Okay. Er du et meget begavet menneske? Jeg gør din mor gravid, hvad så? Er du meget begavet? Har du lidt kamera? Ja. Er du meget begavet? Ja, hvad så? Godt. Ved du hvad, du er... Jeg vil sige, det har været en meget begavet samtale med dig, men jeg har snart ikke mere tid. Ja, din mor. Ja, præcis. Skal du giftes med din far en dag? Giftes med din fucking mor, hvad så? Du skal giftes med... Ja, okay. Godt. Hvor mange mandekærester har du? Ja, hvor mange har du? Ja. Og skal du føde et barn en dag? Jeg skal føde din mor, hvad så? Du skal føde min mor. Ja. Ved du hvad, skal vi ikke lade det være den mest begavede udgangsreplik, vi nogensinde har hørt? Du skal føde min mor. Ja, jeg skal føde din mor. Ja, du skal føde min mor. Ja, det så. Det var meget begavet sagt. Ja, hvad så? Og det vidner om, at din intelligens er meget, meget høj. Hvad så? Din intelligens er meget høj. Hvor er de hårde henne, bror? Kan du ikke fortælle lidt mere om dine togskinner? Skal vi fortælle lidt om din harlem, bror? Ja, præcis. Din togskinner er meget flotte, ja, din togskinner. Det er sådan meget typisk muslimsk kultur, det der med at stille sig op med en mobiltelefon helt op i ansigtet. Ja. Ja. Okay, og hvornår skal du giftes? Hvornår er der bryllup mellem bare din far? Fortæl om det. Hvor er din pande ind overhovedet? Ja. Godt. Ved du hvad, du er ikke så begavet. Og men jeg ønsker dig en god tur hjem. Jeg vil gerne hjælpe dig. Jeg skal nok give dig en god tur hjem snart. Ja. Altså, hvornår skal du rejse hjem til dit hjemland? Hjem? Ja. Hvornår rejser du hjem til dit hjemland? Jeg kan godt lide ham, den der. Nej, Wallah, jeg kan godt lide ham. Han er verdens største mund, men han er fucking beskytter politiet. Hvad så? Ja. Hvornår skal du rejse hjem til dit hjemland? Hvornår skal du hjem, bror? Jeg vil gerne hjælpe dig. Tænderne er fucking gule. Fuck, der solen. Hold lige kæft dig. Nej, de er ikke gule, mine tænder. Nej, det er det ikke. Ved du hvad, gider du godt, eller hvad med at se kameraet så tæt på? Ja. Men ved du hvad? Bror, skal vi hente den her swap? Du bliver lidt uinteressant. Du bliver lidt uinteressant at høre på. Han har sit ret. Ja, ja. Og ved du hvad? Jeg synes, at du skal gå hjem, og så gå op på dit værelse. Jeg skal gå hjem. Og så blive der, ikke? Ja, ja. Det er din mor, ikke? Ja, jo, lige præcis. Og det er meget typisk. Du er typisk for den der dårlige muslimske opførsel, som vi ser. Ja, men altså, du kan ikke lade være med at komme med andet end dumme bemærkninger, og så ødelægger du en ellers god demo, som var imod racisme, ved at komme og lave ballade. Ikke? Du er en lille ballade med en spe, og det er, jeg vil bare sige, typer som dig, bliver aldrig danske, du bliver aldrig dansker, og typer som dig skal bare rejse hjem på et eller andet tidspunkt. Hvilket land kommer du fra? Kommer du fra Afrika? Kommer du fra? Er det bare, jeg spørger, du sidder og siger fra Afrika, eller hvad? Er du en form for nære fra Afrika, eller hvad? Ja, du er ikke sådan, der sidder og siger endnu. Jeg spurgte dig bare, om du kom fra Afrika. Nej, det var ikke det, du spurgte dig. Jo, jeg spurgte dig, om du kom fra Afrika. Er du fra nærelandet? Jeg spurgte dig, om du var nære fra Afrika. Det er ikke racist. Ja, jeg spurgte dig, om du var nære fra Afrika. Fucking mærkelig, bror. Du er alvorlig mærkelig. Vil du være? Gider du godt gå lidt væk med det der? Okay, tak. Ja, du står for tæt på. Jeg er ligeglad, så kan du trække. Du står for tæt på. Godt. Lad være med at stå helt op. Hvad siger I? Ja, altså det er sådan lidt, vi står her med det israelske flag, og lige pludselig kommer der nogle muslimer hen og laver ballade, ikke? Og hvad kan man sige? Hvad kan man sige om det? Det vidner jo om, at der er nogle muslimer, som har en lidt besynderlig opfattelse af, at det faktisk er lovligt at stå med det israelske flag. Det er ikke lovligt. Okay. Det er ulækkert at stå med det israelske flag. Og hvorfor er det ulækkert at stå med det israelske flag? Gider du godt at gå lidt? Lad være med at gå så tæt på. Lad være med at gå så tæt på. Din hånd er fucking klar. Ja, det er godt. Er det jeres ven, ham der? Fordi han er lidt dum at høre på. Okay, I hjælper hinanden, fordi I er muslimer, eller hvad? Okay, fordi I er mennesker. Så I hjælper ham med at lave ballade? Lad være med at røre mig så tæt på. I hjælper ham med at lave ballade, ham der? Lad være med at stå så tæt på. Vi skal ikke gå helt op i hovedet på. Gør det.
Der er masser af plads. Der er masser af plads. Jo, vi bliver presset. Hvad siger du? Israelis. No, but we love Israel. Okay. Thank you. Okay. So you are on escape right now. Yeah. It's it's an awful war, but the things that Israel are doing now in Lebanon, it's the only way to stop all these rockets coming from Hezbollah, because they have to do something. In 10 years there will be bombs on the rockets from Iran, so they have to do something about it now. Yeah. What about this guy? He's a Muslim boy making trouble. It's when Muslims see the Israeli flag, they will, you know, they'll just make, you know, trouble. Make trouble. So he's yelling at me that my clothes is wrong and that my hair is wrong and that everything about, and that I'm a racist. I'm a racist because I stand with the Israeli flag. Yes. Yeah. Where are you from? We're from Denmark. We're just from Denmark, but we think that it's fair to stand with the Israeli flag, because if you go to, out on Nørrebro, there will be a lot of Palestinian flags out there. So we think it's fair to have the Israeli flag. But as you can see, the police are here to protect us, because if you wear the Israeli flag in the streets of Copenhagen, you are in danger. You are, yes, you are in danger. Yes. Yeah. Yeah, you're welcome. Yeah, thank you. Yeah. Last Tyler. Yes. Okay. Yeah. Have a nice day. Yeah. Nej, I må ikke låne min telefon. Nej, det må I ikke. Nej, I må heller ikke låne min mikrofon. Det må I ikke. Fordi at jeg tror, jeg ikke får den tilbage igen, hvis I låner den. Okay, sik. Hvad betyder sik? Okay, ja. I will send you to hospital. Sagde du det? Var det noget underligt noget at sige? Ja, det er altså en muslimsk dreng, som allerede i en alder 13-14. Hvor gammel er du, må jeg spørge om det? Fordi du kommer jo aldrig til at blive integreret i Danmark med den dårlige opførsel. Du er en ballademager. Du er en ballademager allerede en helt ung alder. Ja. Der var fred og ro, før du kom. Ja, men det bliver man altså ikke lige dansker af. Man bliver ikke lige dansker af, at man er født og opvokset i Danmark. Det bliver man ikke. Hvad siger du? Du er født og opvokset i Danmark. Ja. Okay. Men du er muslim, eller hvad? Jo, men jeg kan bare fortælle dig, at der er kun ca. 10% muslimer i Danmark og efterkommere, som gifter sig med en dansker. Så chancen for, at du kommer til at gifte dig med en dansker, er meget, meget lille ifølge Danmarks Statistik. Det er Danmarks Statistik. Nå ja, men altså, hvis man ikke gifter sig med danskere, så er der jo ingen integration. Hvad siger du? Ja, det er vel også en demonstration, hvor vi forsøger at få lidt fakta omkring to mennesker. Okay, så det er dit svar på, at jeg fortæller, at der kun er 10% muslimer, der gifter sig med en dansker. Det er, at vi kun er to mennesker i den her demonstration. Det var et meget begavet svar, du kom her. Skal du også være retoriker?
Skal du også måske studere kommunikation på RUG eller sådan noget? Hvad siger du? Okay, du skal læse jura. Jamen, du bliver sikkert en god jurist. Ja. Jamen, formålet var, det var egentlig en demonstration imod racisme. Men så, ja, vi kunne, man... nej, hvis man kan godt lave en demonstration, når man er to mennesker. Det kan man godt. Okay. Yeah, have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. Okay, så en muslims dreng kan altså lave en masse ballade. Altså, jeg gætter på, at der havde ikke været ballade, hvis du ikke havde været her. Jeg kan høre det på din accent, simpelthen. Du taler ikke perfekt dansk, så på din accent kan jeg høre det blandt andet, ja. Og så de der racisme-påstande, det er også meget typisk muslimsk. Jamen, du taler med accent, du taler ikke flydende dansk. Og hvad så? Du spurgte mig, hvordan jeg kunne høre, at du var muslimsk, og så siger jeg, at din accent kan jeg høre det på. Men du har stadig ikke sammen på, hvem har klippet dig? Nej, det er meget begavet. Din kommentar er virkelig, virkelig begavet. Det er på et meget højt niveau. Ja. I har virkelig været med. Prøv lige at høre. I har virkelig været med til at skabe en god demonstration. Ja. I har virkelig bragt niveauet så højt op. Hold da op, hvor har I trukket niveauet op i dag. Det er virkelig utroligt. Jeg er velbekomme. Ja. Skal jeg sige noget? Jo, lad os gå. Det er meget typisk muslims, det der, at komme med sådan nogle meget personlige tilråb, ikke? Altså... Hvad siger du? Hvor filmer det til? Til Lars Tejlade. Det er en YouTube-kanal. Lars Tejlade. L-A-R-S, ikke? Den kan I godt. T-H-E-I-L-A-D-E. Hvad siger du? Næsten 1000. Ja, simpelthen. Har du YouTube? Det har jeg. Lars Tejlade. Ja. Super. Yeah. Super, det er godt. Kan du godt lide Rasmus Knallebad? Ja, han har nogle meget gode sider. Han er en fin fyr på mange områder. Om jeg ser op til ham? Ej, det ved jeg ikke, om jeg ser op til ham, men han har der nogle gode sider. Det hedder Lars Tejlade. Ja. Okay, kan I have en god dag? Ja. Det var ikke til dig, det var ikke til dig. Det er meget, men altså det vidner bare om, at en muslims dreng kan komme og egentlig ødelægge en demonstration og alt dialog, ikke? Med sin personlige angreb, grænseoverskridende opførsel og så videre. Hvor bare han har islam som religion, det er det eneste, der er en gang med. Jeg ved, at vi kan komme igen på start. Ja. Og søndag, du skal starte med hende sted. Okay. Var det egentlig hendes mand? Jeg ved det. Jeg tror det. Og han var også han var også jøde. Der er mange jøder i Europa, jo. Ja, ja. Ja, og han var også fra den nordlige del af Israel, hvor han var flygtet.